TV2 Sport, og det er altså noget af et ligabrag, vi åbner med i dag. Det er hjemmeholdet fra Fjeldsted, som tager mod Munkebo, og de to klubber, ja, de holder, som man ved lidt om geografi, så holder de begge to til på Fyn, og det er altså lige sådan en ekstra tak oven i en almindelig Superliga-match, for de her to fynske klubber, det er altså ikke på et niveau, hvor de ligefrem sender kærlighedsbrev til hinanden. Det er altså virkelig de to rivaler, der skal op mod hinanden. Ved min side i dag, der har jeg Jakob Olsen, og det her med, at det er ud over at være en Superliga-match om vigtige point selvfølgelig, så er det også et lokalt brag. Hvad kommer det til at betyde for matchen her? Ja, men det kommer til at betyde meget, Ulrik. Det er klart, at Munkebo er regerende mester. Og der er to klubber på Fyn, ikke? Og det er i Superligaen her, det er Fjeldsted og Munkebo, så det blev en hård kamp om det. Sæsonen er lang, og det er selvfølgelig Danmarksmesterskabet, de kører om, men det blev en herre dyst i aften. Fjeldsted, det er jo altså sådan den traditionsrige klub af dem her. Det er sådan den med den længste historie, men det er altså Munkebo, der kommer hertil som forsvarende danske mestre. Hvordan er styrkeforholdet på Fyn i øjeblikket? Altså, hvis jeg kigger sådan generelt set i ligaen i år, synes jeg faktisk, at alle klubberne er meget jævnbyrdige. Men det er klart, at når man er dansk mester, og man sidder på tronen, jamen, så er det jo dem alle sammen gerne. Skal vi have dem sammen, Kim, eller skal de bare stå hver deres bås? På papir er det meget, meget spændende. De er utrolig jævnbyrdige. Men Fjeldsted har jo selvfølgelig også lidt hjemmebanefordel her med nogle af kørende. Men jeg tror, det er meget åbent. Og nu er det jo altså første gang, vi har nogle gange vist DM, både for hold og individuelt her på TV2 Sport. Det er første gang, vi byder velkommen til Superligaen. Hvis du skal prøve at sætte nogle ord på, når vi snakker Superliga Speedway i Danmark, hvad er det for noget, vi har med at gøre? Jamen, det vi har med at gøre, det er jo, der køres jo, Speedway er jo en sjov sportsgren, for vi har jo Grand Prix-serien, som ligesom er den store, det er der, man kører om VM, men Speedway-kørende kører jo i forskellige ligaer rundt omkring i verden, og der må vi sige, at Danmark er jo helt specielt, og der har vi jo de danske topkører, der kommer hjem og kører den danske Superliga. Men den er jo så krydret af lidt udlandske kører, den er også krydret af de unge talenter, der er på vej frem, og det er jo det, jeg synes, der er utrolig fascinerende ved vores sport, ikke? Men så har det selvfølgelig også en stor betydning for kørerne herude, og ikke mindst for klubberne, at vi er tilbage, back on track, som vi siger på TV2 Sport. Det er Danmarks Motorunion og Dansk Speedway, der er utrolig glade for. Og det er altså, selvom det hedder Superliga, ja, så skal man altså ikke tro, at det sådan er dem, der ligesom er klassen under landsholdskørerne. Det er altså de bedste, vi også ser i toppen af de danske ligahold. Og lad os lige prøve at se, hvad det egentlig er for nogle kører, vi skal se nærmere på i dag. Det er altså for hjemmeholdet Fjeldsted, Peter Killemann, Nikolaj Busk Jacobsen, Patrick Hovgaard, Frederik Jacobsen og Morten Risager. Og gæsterne fra Munkebo, de kommer med Hans Andersen, Ulrik Østergaard, Anders Thomsen, Jesper Scharf og Jason Jørgensen. Og det er jo sådan lidt en blanding af navne, man kender, sådan, hvis man bare følger lidt med i Speedway fra VM-serien, Peter Killemann aktuelt, Hans Andersen fra tidligere, og så også nogle af de helt unge løver. Men hvis vi lige starter med at koncentrere os om toppen, nemlig Peter Killemann på det ene hold, Hans Andersen på det andet hold. Hvordan ser du duellen mellem de to kaptajner i dag? Ja, men for det første, så er de jo gode, makker, de to, ikke? De kender hinanden rigtig godt privat, og man kan sige, at gennem årene har Hans Andersen jo været en kæmpe stor profil for Dansk Speedway, og har jo leveret varerne, og har vundet Grand Prix i Parken i sin tid, og været helt med i VM. Han har haft nogle år her, hvor han ikke har været med i Grand Prix-sammenhængen, og så kan man sige, at Peter Killemann er jo en af de new guns, der er derude, ikke? Så det bliver et hårdt race mellem de to der, men det, der er fantastisk ved dem, det er jo, at de er gode racerkører begge to, og det vil vi opleve nogle rigtig, rigtig gode heat i aften, det er jeg sikker på. Men lad os da komme ned og høre nede fra Ryttergården. Peter Killemann bliver altså kaldt en af the new guns fra Jakob Olsen her. Han står lige nu nede ved Jakob Hammerholt. The new gun, han er lige hoppet rundt og varmet op og strukket lidt ud og ved at være klar. Peter Killemann, kan du lige forklare det her opgør, Fjeldsted, Munkebo, hvad betyder det? Jeg synes rigtig meget, det er ligesom Fyns hold, der ligesom mødes her. Altså, så hundretten er en ting, det er rigtig lokalt at gøre, så der er meget på spil. Det er der bestemt, man kan sige, vi har lidt en fordel lige på hjemmebane i dag. Og jeg synes egentlig, vi stiller mig rigtig godt hold. Hvis alle mand slår til, så burde vi kunne vinde rimelig komfortabelt, men Speedway, så mange ting kan ske. Det er Hans Andersen, der er kaptajn nede på de andre. Hvordan bliver det dyst mod ham? I gode venner, men I også to, der gerne vil vinde begge to. Hvordan bliver det? Det bliver fedt. Det er altid fedt, når mig og hans kører mod hinanden. Der er ikke rigtig nogen af os, der vil tabe til hinanden, så det giver altid lidt ekstra. Men ja, bortset for det, så håber jeg, at vi lige nærmer den lange. Tak for det. Hvis vi går herned, tak for det, Peter. Held og lykke. Hernede i den anden ende, vi kan se her, der er rød og blå på væggen herinde. Det betyder altså, det hjemmeholdet, der holder til. Hernede, der er det gæsterne fra Munkebo, der holder til. Og Hans Andersen sidder lige og slapper af. Peter Killemann hoppede rundt og varmede op. Hans Andersen
har en alder, han varmer op på en lidt anden måde, det er mere mentalt måske. Hans Andersen, det her opgør, prøv lige et par ord på, hvad betyder det at møde lokalrivalerne fra Fyn? Ja, det betyder utrolig meget, som man snakkede om tidligere, jamen, det er jo det er hunderet, ikke? Og jamen, Fjelsted har været en rigtig stor klub i mange år, indtil Munkebo kom med i ligaen for små 3 år siden, ikke? Så det er rart at gå ind og skubbe lidt til, og egentlig PT er vi jo den største klub, i og med vi er danske mester, så vi vil gerne bibeholde den position som den bedste klub på Fyn. Og hvordan gør I så det i aften? Hvad bliver nøglepunkterne for jer for at slå Fjelsted i Fjelsted? Det bliver, at vi laver point hver eneste hit. Vi behøver sikkert vinde alle hitene, selvfølgelig er dejligt, men det man skal også være realistisk, det kan man ikke. Men de der nulpointer der, det er utroligt kostbare i sidste ende, så vores mål er ikke at lave nogen nuller. Så skal I høre det. Vi snakker med Peter Gillermann, som siger, at det er altid sjovt at køre mod dig. I er gode venner, og I kender hinanden, men I er også vindertyper begge to. Hvordan bliver det for dig at køre mod Peter? Ja, det bliver også sjovt, som vi siger. Vi er utroligt gode venner uden for banen, ikke? Og vi ser meget til hinanden uden for spillesæsonen også. Og, jamen, selvfølgelig er det sjovt og lidt håneret igen, men vi ved godt begge to, at jamen, vi taber til hinanden af og til. Og det har vi også accepteret, og det skal man også. Ikke? Og man ved jo, at man er begge to er super gode, så med dem. Det vil være rart at gå her fra Fjelsted af og være overlægen. Tak for det. Super. Er det altid rart at gå fra banen og være overlegen? Nu hører vi altså lige Peter Gillemann og Hans Andersen her fortælle om, at de jo faktisk uden for banen er rigtig gode venner. Men det kommer vi vel ikke til at kunne se, når de mødes inde på slakkerne i dag? Ej, det er der ingen grund til. Der er ingen grund til at være venner inde på slakkerne. Ej, man skal have respekt for hinanden. Men der er jo ingen tvivl om, de er jo opvokset få 100 meter fra hinanden, ikke? Så de har det godt sammen, men det er alvor det her, ikke? Og når de er derude, jamen, så er der ingen grund til at være flink. Og det er altså de to store etablerede stjerner i dag, Peter Kildemand og Hans Andersen. Men vi har altså også nogle af de meget, meget spændende unge navne på vej. Et af dem, det er Anders Thomsen. Han har faktisk fået wildcard til VM Grand Prix i Horsens på lørdag, hvor han skal debutere i VM-sammenhæng. Og det er sådan en meget speciel, en meget stor, en meget farverig kører i hvert fald. Hvis du skal sætte nogle ord på Anders Thomsen, Jakob. Jamen, jeg vil sige, at det jeg kender til Anders, så er han jo Han er jo en kører, der kan præstere fantastisk på en dag, hvor han er godt kørende, ikke? Så kan han jo køre helt op til top sammen med de bedste i verden. Men han kan også svinge lidt og have en dårlig dag. Men jeg må sige, det er jo det, der er sådan ved sport, ikke? Og når man er new upcoming, så er det jo lige præcis den der stabilitet, man skal arbejde med. Og det er jo selvfølgelig det, han er i gang med, Anders. Men han er meget farvestrålende, og han har en fantastisk god udstråling og Jeg er sikker på, at det er en ung fyr, vi kommer til at se meget, meget mere til. Og der er ingen tvivl om, at Grand Prix i Horsens som wildcard, det er jo en stor mundfuld for sådan en ung fyr, men han kan godt gå hen og være en spoiler i nogen hit. Hvordan han er klar til den store mundfuld på lørdag, ja, det kan han jo altså give os et lille tegn på i dag, når vi ser ham på banen her i Fjelsted. Lige nu, der kan vi jo prøve at spørge ham om det. Han er nede hos Jakob Hammerholt. Ja, Anders. Hvordan er det at skal køre en Superliga-match, som selvfølgelig er vigtig og alt muligt andet, men du går også aldrig krillet maven, tænker jeg, over debuten i VM-serien på lørdag? Ja, nu er det min første gang, at jeg skal træde ind i Grand Prix-serien der som wildcard. Jeg har stået der som reserve, men det er selvfølgelig noget nyt for mig at skal ind og køre alle heatene, ikke? Og det har også spillet lidt af på min heat her de sidste par uger, fordi at man selvfølgelig ikke blev skadet, og man vil bare være klar til at gå ind og skyde den max herinde i Horsens. Og hvordan er det så, at skal køre Superliga-match så tæt på? Altså, du er i Danmark nu, og det er i Danmark, det er på lørdag. Hvordan er det at gå ind til den her Superliga-match i dag? Jamen altså, selvfølgelig, jeg gør det med hård og stiv arm. Altså, det er sjældent at fyre den af, og det er kampen mod Fyn, så jeg selvfølgelig gør mit bedste og gå ind og nyde det, som jeg plejer at gøre. Den her, du siger, du har haft lidt krill i maven, og det har også påvirket en lille smule. Hvad er det, der præcis gør, at du sådan kan mærke, at du ikke er helt den samme på cyklen, som du er, når det her Grand Prix er kørt? Jamen altså, man passer lidt mere på sig selv, ikke? Fordi at det er en stor ting at komme med i Grand Prix, og det er godt for min sponsor, og det er rigtig vigtigt for min sponsor, men der er også mange tilskud, der kigger på en af klubber rundt omkring, ikke? Så det er det, den bare skal skyde af, og det vil fandme være surt at brække en arm et par dage, inden man skulle køre. Det håber vi bestemt ikke sker. Hvordan tror du, det bliver at køre ind foran alle de her tilskuere blandt de her megastjerner inden for den her sport? Jamen altså, normalt når jeg har været oppe og køre nogle store løber, sådan, så plejer man at skulle lukke af. Altså, man lægger rigtig mærke til, at der er alle de tilskuere, når man koncentrerer sig bare om det, man er bedst til, og det er bare at gå og skyde den af. Har du et sådan lille ind i hovedet, en lille tanke om, hvordan du gerne vil slutte i Horsens? Man vil selvfølgelig altid gerne slutte øverst på skamlen, ikke? Men altså, det er verdenseliten, vi er ude med, så det er i hvert fald rigtig hård kamp, men jeg vil gøre mit bedste og gå ud og skyde ned og lave et fedt show. Held og lykke på lørdag, og først og fremmest held og lykke i dag. Tusind tak for det. Med TV2-fan er sport på TV blevet ekstra spændende. Gå ind på fantv2.dk, når der er livesport i dit fjernsyn. Virkelig bare så er det sjovt at se håndbold.
samt point og vinde lækre præmier. Alt sammen på fantv2.dk. Vi nærmer os så småt tidspunktet for at køre præsentationen her i Fjeldsted, men der er lige et øjeblik endnu, og nu har jeg fået besøg af de to holdledere, som altså står over for hinanden i dag i det her opgør, hvor vi jo altså ikke har lagt skjul på her i åbningen, at det er måske ikke de kærligste følelser, der findes mellem Munkebo og, og Fjeldsted. Janus, du er holdleder for, for Munkebo. Hvordan har I det med at være på besøg her i Fjeldsted i dag? Jo, vi har det da godt. Jeg synes nogle gange, at der er lidt sådan lidt drilleri eller noget fra Fjeldsted-lejren, men det er måske også det, der hører til, når det er sådan en lokal opgør, så det tager vi bare i stiv arm og tager vi stille og roligt. For os så er det her en udematch, som alle mulige andre, og vi går egentlig ikke så højt op igen, at det lige præcis er Fjeldsted, vi kører imod. Da jeg snakkede med dig i går i telefonen, Morten, der lød du som om, at det der med at slå Munkebo, det var ikke helt som bare at slå alle mulige andre. Nej, altså, vi har det sådan lidt... jeg vil godt bruge klichéen om, at det er en match som alle andre, selvfølgelig er det det. Når det så er sagt, så er der selvfølgelig altid nogle klubber, som man hellere vil slå end andre, og i og med det lokale opgør, så er jeg sikker på, at sådan har alle der dyrker sport, det er lokalrivaler, det er de sjoveste at slå. Så selvfølgelig går vi efter at slå Munkebo i dag. Jeg tror faktisk, du med et smil på læben i går kaldte dem, var det Fjeldsted Light? Ja, det gjorde jeg, fordi de har jo fire køer på deres hold i hvert fald, som har kørt hernede i Fjeldsted, så det tror jeg skulle jeg komme til, og så må vi håbe, at vi ikke bliver Fjeldsted Super Light i dag. Hvad siger du til at hedde Fjeldsted Light? Jo, men så kan jeg jo så kalde dem for vores lillebror. Nu har de jo til at starte med i hvert fald kaldt os for lillebroren på Fyn. Men nu er det jo os, der er danske mester, så må det jo være dem, der er lillebror nu. Og når man så kigger, vi har lige set holdopstillingerne lige før fra de to hold i dag. Hvordan ser du matchuppet på banen i dag? Jamen, jeg synes egentlig, at vi sådan er rimelig lige, så det bliver sådan en 50-50 match. Hvis jeg sådan går kørende igennem fra 1 til 5, så synes jeg, at vi i hvert fald på fire af pladserne på en god dag er bedre end dem. Men vi kan også på en dårlig dag, så kan vi også tabe på alle fem pladser. Så det bliver meget afgørende. Jeg tror, at den duel, der er på 3. pladsen mellem Anders og Patrick Hovgaard, den bliver nok meget afgørende for matchens udfald i dag. Duellen på 3. pladsen kan blive afgørende. Hvordan ser du det? Ja, men jeg vil sige, hvis de er bedre på 4 pladser, så kan jeg lige så godt smide håndklæden nu. Det synes jeg bestemt ikke, de er, men sådan er vi jo så subjektive alle sammen. Jeg er enig i, at Anders og Hågård, det kan sagtens blive helt afgørende for, hvordan udfaldet bliver af matchen i dag. Og vi trøster os ved, at Hågård sædvanligvis plejer at være rigtig god her i Fjeldsted, velvidende, at Anders kan være det samme. Men vi håber selvfølgelig, at det tipper til vores fordel. Hvad er det for nogle overvejelser, man gør sig på vej ind? Altså nu står du og siger, at det er 50-50. På en god dag kan vi gøre det, på en dårlig dag, ja, så kan det gå galt. Hvad er det for nogle overvejelser, man som holdleder gør sig, når man skal sætte holdet op til et opgør, som, hvor det jo det bliver de små marginaler, der kommer til at afgøre det? Jamen altså, vi har brugt enormt lang tid på at snakke om banen, og hvordan banen den er i dag, og hvordan har den været i de gange, hvor vi har ude at træne hernede, og hvordan plejer den at være til ligamatcher nede i forhold til træning. Så har vi snakket meget om, at det er varmere i vejret, og det betyder også noget for, hvordan de sætter cyklerne op. Så alt i alt så har vi brugt rigtig lang tid på at snakke om det her setup på alle fem cykler, eller alle 10 cykler. Så, ja. Hjemmebane, det er jo noget, man godt kan lide i alle sportsgrene, men i Speedway, der er det jo sådan nærmest, hvad kan man sige, man skal næsten holde sin hjemmebane, hvis man vil med i toppen i hvert fald. Hvad gør, at I kan gøre det, tror du? Nå, men altså... Vi har nogle forskellige. Janus bygger jo et hold efter nogle kriterier, sikkert, og jeg bygger det efter noget andet. Noget af det, jeg altid går op i, det er, at vi har nogle kører, som jeg som udgangspunkt ved, at de kan køre på hjemmebane. For det er alt andet lige en god start, frem for at have tre, som hader at køre i Fjeldsted. Så grundreglen, som vi altid snakker om, det er, at vi skal jo holde vores... vi skal vinde på hjemmebane, og så skal vi stjæle et par eller fire udmatcher, alt efter hvordan det lige... Og så skal man så se, hvor langt det rækker derefter. Jeg kan godt regne ud, hvem de to herrer tror vinder i dag, så Jakob, der får du altså lov at gå ind i midten som den objektive. Hvem tager den i dag? Det var lige fræk nok, den der, synes jeg. Nej, jeg vil sige, at jeg synes faktisk, jeg vil give dem meget ret, det er meget jævnbyrdigt, men jeg vil også sige, at de to gutter, der de spiller en stor rolle. Der er også noget taktik i det her, ikke? Og det er en lang sæson, så det handler jo også om, og det er jo det, der er så fascinerende ved Speedway, det er jo, at selvom det er en holdsport, så er de individuelle, så hver eneste kører skal jo nøses individuelt, også ind i ryttergården. Man kan ikke bare stå og råge en, hvis han skal have det roligt, så det er det, det handler om, men altså, jeg synes, det er meget åbent, men jeg er enig med de her gutter, men jeg tror også, at Hans Andersen og Peter Kildemann kommer også til at spille en stor rolle, hvad deres dagsform er i, hvad især også. Vi kan godt lide sport, der ikke er givet på forhånd, og det er der altså noget, der tyder på, at vi får i dag. Noget af det, der faktisk nærmest er givet på forhånd, det er, at Patrick Hovgaards hold, de ender altid med DM-medaljer. Han har kørt i ligaen siden 2004. Han har fået medaljer
alle årene. Og lige nu, der står han nede og sjakker ham med holdet. Ja, Patrick Hovgaard, vi hører her fra de to holdledere, at du bliver en vigtig mand i din dyst mod Anders Thomsen og selvfølgelig resten, men der er Anders Thomsen, I får en nøglerolle i dag. Hvordan bliver det? Jamen, sådan set egentlig det er tit ofte. Vi er et par B-kører, som er rimelig lige set over en hel sæson. Så det er rimelig det er dagsformen, der gør det, og det tror jeg også, det bliver i dag. Har Anders en god dag, så er det måske meget, der bliver sorte pære og omvendt. Så vi gør selvfølgelig alt for, at det er os, der trækker længst strå. Vi hørte lige Ulla Gyndersen også fortælle, at den her sjove statistik og imponerende statistik, du har aldrig nogensinde kørt en Superliga-sæson uden at indmænde medalje af en eller anden karat. Gør du det igen i år, tror du? Det er sat sig stærkt på. Faktisk, da vi lavede aftalen sidste år med Fjeldsted, som hvor jeg kom til Fjeldsted for Holstad, jamen, der blev jeg også snakket om hen over bordet, der, at jeg har aldrig kørt en sæson uden at få en medalje, så det skulle vi have igen, og det fik vi sidste år, og det kører vi igen efter i år. Vi har egentlig lige snakket om, at vi lige skulle se lidt, hvordan har man med at udstyre til sådan en Superliga-match. Kan du prøve at vise mig lidt rundt i dit, altså vi siger hernede af, der holder din Fjeldsted, dit hjemmehold, de holder hernede af. Men du har to cykler med, og en lille hjørne hernede. Hvad har du med? Jamen, vi har to cykler med. Vores første cykel, kan man sige, så er vores reservecykel. Vi har alle sammen nogle blæsere med. Det er sådan, når vi kommer ind fra et heat, så skal vi køle kobling og motor ned. Det bliver ekstremt varmt efter de her fire omgange. Vi har også værktøjsvogn med alle vores værktøj, spraydåser, kæderne skal sprayes. Vi har olie i stedet for ligesom at kan drøbe lidt olie ned på forkæden, for ellers bliver den også meget varm. Det skal også påfyldes. Metanol, som vi nu kører på vores brændstof. Og bagved så har vi vores hjelme. Jeg har en lille brilletaske med mine briller. Der er både lidt mørkere linser og almindelige linser. Sol, ikke sol. Rød-blå hjemmefarve, det er også jo udhold af hvid og gul. Ja, en lille stol til at sidde i, og ellers så bare mig selv og mit udstyr er på jo. Jeg har jo set nogle gange de her hjelme, som står hernede. Du har kun to, men de får nogle gange en ordentlig tur i bænken, når speedway-kører kommer ind og er skuffet. Har du en backup med, hvis det sker for dig i dag? Nej, jeg håber ikke, det sker. Jeg synes, jeg forsøger at passe på min grej, men det er klart, at frustrationen de sidder nogle gange ude på tøjet, og ja, så kan det godt være, at det er enten lige en brille eller en hjelm, der får en lille tur. Det er måden at komme ud af det på nogle gange. Så sagde du, havde to cykler med. En cykel, du bruger, og så en reservecykel. Er der forskel på de to, og er der sådan, man kan skifte undervejs, hvis der man føler, at det ikke rigtig kører? Som regel har jeg faktisk ikke forskel på mine cykler. Jeg har to ens motorer i, men til i aften har vi to forskellige i. Hvorfor det? For at prøve lidt andet. Vi har haft lidt udfordringer på det seneste. Så i aften, der skal vi have prøvet det af, og det er sikker på, at det bliver positivt. Det med at lige pludselig at skifte cykel med forskellige, hvordan er det sådan at vende sig til det i forhold til at ud på banen? Jeg ved, I er meget med føling og så videre. Lige pludselig så er det en anden cykel. Hvordan er det? Ja, man kan sige, at selve cyklen fysisk er jo fuldstændig ens. Det er jo motoren, der er forskellig. Men tit og ofte så er det jo sådan, at det er jo sagtens svært, at motoren egentlig også fungerer fint. Men man tror man på, at den anden den kører, så kører den også. Det mentale inden for speedway har ekstremt meget at sige. Altså, det her minut, vi kører, og 80% af det er jo fra starten af, så er man der ikke 100%, og tror man ikke på det, men så kan man ikke være med. Det var sådan lidt grædet udenom dig, men du har jo også en hel masse grej på. Hvad er det for noget udstyr, man skal på, når man skal køre sådan et speedway-løb på en cykel uden bremser? Hvad skal jeg lige have igen? Hvad er det for noget udstyr, man skal på, når man skal køre sådan et speedway-løb, man kører tæt og hurtigt på en motorcykel uden bremser? Jamen, det er meget forskelligt fra kører til kører. Der er nogen, der føler sig utilpas ved at få meget beskyttelse på. Jeg er måske en af dem, der har ret meget beskyttelse på. At starte på bunden af har vi støvler, slævsko venstre fod. Jeg har store knæskinner på, for ikke at kan ødelægge vores knæer. Lidt på hofterne. Og så er jeg så en af de få, der har en airjacket på. Så jeg har en snor, jeg spænder på cyklen, inden jeg kører ud. Falder jeg af, så bliver jeg pustet op fra brystet af og hele vejen over skulderen om på ryggen. Ligesom ganske mindre airbag i en bil. Tak for det. Vi håber ikke, du har brug for noget af det udstyr. Vi ser frem til, at du har selv lykke med det. Selv tak. Ej, lad os ikke håbe, at der bliver brug for sikkerhedsudstyret. Alt for meget i dag i hvert fald. Vi slipper jo nok ikke for styret. Det er meget sjældent, vi gør det. Men lad os da endelig håbe, at det ikke bliver sådan, så det bliver nødvendigt med alt for meget udstyr. Lige nu der har vi gang i præsentationen af de to teams. Det er Munkebo Scorpions, der kom på banen for et øjeblik siden. Banespeakeren her, han sagde, lad os give dem en stor hånd. Det kan jeg godt afsløre. Det knævde lidt med her i Fjeldsted. Det er ikke Munkebo, der er på hjemmebane. Det er der skal ikke være lidt fordel, ikke? Det skal der absolut i billedet. Altså, Hans Andersen, holdkaptajn for Munkebo Scorpions. Og lad os lige få snakket færdigt om det her med, det nu er Superliga Speedway og ikke
på den måde individuelt, som det vi har vist de andre gange her på TV2 Sport. I Superligaen, ja, der er altså tale om par speedway. Det vil sige, der er to kører fra hvert hold på banen i hvert heat. Og de to kører, ja, de kører selvfølgelig for at vinde heatet, men de kører faktisk dybest set mest for at få flest muligt point sammenlagt til holdet. Derfor er det altså ikke så afgørende, om man kan køre forbi sin holdkammerat. Det er ikke så vigtigt. Det er vigtigt, hvad der kommer hjem til holdet. Hjemmeholdet i dag, Fjeldsted, de kører med rød og blå hjelmfarve. Det gør de i samtlige heats. Udeholdet i dag, Munkebo, de kører med gul og hvid. Og sådan er det hele vejen igennem. Vinderne, eller pointene i heatene, det er, som vi kender det, 3, 2, 1 og 0. For de fire placeringer. Og det bliver så lagt sammen til det resultat, som er det, vi følger i dag. For de individuelle resultater, de er jo altså, det kan godt være, de betyder meget for kørende, men de er jo sekundære for det, vi ser i dag. Ja, ja, det er de altså. Det er jo holdpræstationen til sammen, og det er de point, de kan få alt i alt til sammen. Det er jo det, der gør, at de vinder, ikke? Men det er jo en sportsgren, og en del af dem her, der er med her, er jo også fuldtidsprofessionelle. Så de lever af det, så de får jo også en indtjening ved hver eneste point, de scorer. Og så er det også sådan i speedway-verdenen, at man kan altså ikke bare købe sig til de fem bedste kører i landet, og så buller man bare afsted og tæver alle konkurrenterne. Alle kørerne er værdisat fra sæsonstarten. Det er de med fire forskellige kategorier, A, B, C og D. Og der er altså begrænsninger for, hvor mange af de kører, man må have med. Man må kun have en enkelt A-kører med. Det er i dag Peter Killemann på det ene hold og Hans Andersen på det andet hold. Og så skal man have mindst en D-kører med, altså den laveste kategori. Og lige nu, der bliver fyret godt op under kedlerne ude på banen. Det er Fjeldsted, der er på vej rundt i en meget rød sky af røg, som i øvrigt kommer lige op i hovedet på os. Der er tændt op til lige og god speedway i Fjeldsted i dag. Og altså for lige at gøre det her med kategoriseringerne færdige, ja, så er det typiske, det er det, som vi ser i dag, det kan afvige lidt, men det typiske er altså, at man har en A-kører med, to B-kører, en C-kører og en D-kører. Og sådan har begge hold også valgt at stille op i dag. Og det er jo det, der er tit og oftest taktikken fra hver holdleder. Ikke? Nogle gange kan man jo godt vælge at ikke have en A-kører med, for eksempel. Hvis det er en holdleder, og klubben ønsker og føler, at de er stærkere, for eksempel med tre B-kører i stedet for, så kan det rent taktisk være lidt bedre nogle gange også. Så det er sådan lige sammensætninger, og det er jo det, der er så fedt ved hold-speedway her. Det er jo, at holdlederen har en kæmpe stor rolle i det her, i taktikken, hvordan han spiller kortene. Og der er jo også muligheder længere hen i løbet og indsætte taktisk kører, og sågar også en joker, som tæller dobbelt i et enkelt heat, hvis man er 10 point bagefter, vel at mærke. Ja, lige præcis. Hvis man er 6 point bagud, så må man indsætte det, der hedder en taktisk reserve. Det skal vi nok forklare meget mere om, når det sker, og hvis det sker, det gør det nok. Men det kræver altså, at der kommer lidt forskel på holdene undervejs. Ved minus 6 point, ja, så får man muligheden for at skifte en af sine stærkere kører ind i stedet for en af de svagere i et af heatene, men det tager vi efterhånden, som det kommer. Det er altså ved minus 6 point, at man må sætte en reserve ind. Hvis det er helt galt, og det er minus 10, så kan man altså køre et enkelt heat med jokeren, hvor pointene for den enkelte kører tæller dobbelt i et enkelt heat. Det her, det er Morten Svendsen. Han er holdleder for hjemmeholdet Fjeldsted, og beskrev det over for mig i går, da jeg talte med ham op til løbet her. Der sagde han, at jeg er fynbo med stort, med stort F. Jeg kan godt lide, når fynboerne vinder, men det skal altså bare ikke være Munkebo. Og det fortæller nok meget godt, hvordan de har det med Munkebo her i Fjeldsted. Og Fjeldsted er jo en historisk stor klub. Ja, det må vi sige. Du er blevet dansk mester med Fjeldsted, Jakob. Ja, jeg har været så heldig at få Danmarks mesterskab her i Fjeldsted, men det er jo et fantastisk klub med traditioner, ikke? Vi kigger tilbage med Jan O. Petersen, Nicky Petersen, John Jørgensen, Bo Pedersen. Jamen, der er så mange kører, som har virkelig været med i verdenseliten her for Fjeldsted. Det har en god historik, den her dejlige klub. Morten Risager præsenterede C-køren på hjemmeholdet. Han har samlet en pointhøst på 13+1 og en væsentlig faktor i holdets seneste sejr på hjemmebane over Grimsted. Det ser vi meget gerne ske i aften igen. Fordi fra Team Fjeldsted, der har vi nemlig Frederik Jakobsen. Frederik Jakobsen, et af de
unge talenter i dansk bilbage, bare lige fyldt 18 år. Han er spændende, Jakob. Han er meget, meget, meget spændende og har jo han har det hele i sig. Han er ung, han vil, og han kæmper, og han træner, og han har det hele, og så ikke tage fejl af, at han har en meget, meget rutineret coach ved siden af sig. Hans egen far, Jan Jakobsen, som selv har været professionel og været speedway hele hans liv næsten, ikke? Jeg arbejdede meget tæt med ham. Da jeg var landstræner, var han min assistent, så han har en god næse for speedway, og det er godt for Frederik. Og vi så lige Patrick Hågaard præsenteret, der altså har denne her helt fantastiske rekord, at han aldrig har kørt en Superliga-sæson uden at få en medalje til sidst. Vi står nede ved kørende, altså vi kan godt byde med noget interview, når præcisionen er færdig. Og så specielt fordi det er altså siden 2004, så det er ikke bare lige et par sæsoner, han har klaret sig godt. Og Peter Kildemand, den store stjerne for Fjeldsted-mandskabet, og den kører med det højeste snit i ligaen indtil nu i denne her sæson i den danske Superliga. En sæson, som har været lidt op og ned for Peter Kildemand indtil nu, men på liganiveau, der har han altså scoret det bedste snit af alle indtil nu. Ja, det må vi sige, og så ja, det har været lidt op og ned her, kan man sige, det sidste stykke tid, men omvendt set, så åbner vi jo ballet på lørdag i Horsens til Grand Prix, som han vandt sidste år. Men altså nummer 4 stadigvæk i VM-sammenhæng, så og vandt det første Grand Prix, så det har jo ikke været helt skævt. Og der er ikke mange, der kender Peter Kildemand bedre end dig. Du hjælper ham jo lidt til hverdag og omkring Grand Prix-serien og alle de her ting. Hvad er han for en fyr at arbejde med? Jamen, Peter er en spændende fyr at arbejde med, fordi han er... For det første, så har han det, jeg elsker ved en sportsmand, det er, at han er meget professionel. Han gør de ting, der skal til. Og ikke mindst, så lytter han til, hvad der bliver sagt. Men ikke gør alle de ting, der bliver sagt, selvfølgelig, men har en god forståelse for, hvad det er. Og så synes jeg bare, at han er en fantastisk dygtig speedway-kører, en god racerkører at se på, ikke? Altså, han leverer jo nogle heat, der siger spar 2 nogle gange. Ja, det er en af de kører, der er rigtig sjov at se, hvilket jo også gør sig gældende for Hans Andersen på Munkebo-holdet. Der er altså nogle af de her kører på banen i dag, som er i stand til at skabe nogle rigtig sjove og seværdige heat. Anders Thomsen på sin bedste dag, han er altså også ganske, ganske underholdende at se på. Han er altid underholdende at høre på uden for banen, men på banen, der kan han altså også levere noget rigtig spændende. Hågaard en anden. Ja, og så er det jo meget sjov mix, vi åbner ballet her med den her første Superliga-match på TV2 Sport her, hvor det rent faktisk er rent danske kører. Det gør jo selvfølgelig ikke niveauet dårligere, fordi at det er nogle gode danske kører, der med, ikke? Fordi at nogle af holdene har jo et mix også med udlandske kører en gang imellem. Så det i sig selv synes jeg jo er fedt, og det er jo sådan noget, der virkelig varmer i mit hjerte, det er jo når de her unge drenge, som Jason Jørgensen og Frederik Jakobsen og de andre får lov at komme med ind her med verdenseliten, som Hans Andersen, Peter Kildemand og Patrick Hågaard, der har været med i mange år også efterhånden. Ikke? Det er fedt at se de unge komme ind og snuse lidt til det rigtige savsmuld. Og vi har snakket kørekategoriseringer og alt det her, det har vi været inde på flere gange, men de er så også sammensat lidt specielt i heat-sammensætningen her, for at få de bedste til at møde de bedste mange gange. Kan du prøve at forklare lidt om det? Ja, men man kan sige, at den danske liga, altså Metal Speedway-ligen her, har jo lavet et heat-skema for nogle år siden, hvor det er, at selve A-kørerne, altså topkørerne, de møder hinanden flere og flere gange i løbet af et løb her. Og det har jo nogle fordele, men også nogle ulemper. Og altså et liv ud over denne her Speedway Arena. Godt finde en anden, Kim. Speedway Center, som danner rammen om dagen i dag, og det er måske et anlæg, som ikke syner af så meget sådan uden for banen, men det er en ret fed speedwaybane. Ja, jeg synes jo, at det er en super fed bane her i Fjeldsted, og den har jo leveret rigtig, rigtig mange speedway-løb igennem tiderne, og har også haft internationale løb her igennem årene. Så det er klart, at der har været noget forberedelse. Nu ved vi jo alle sammen, at det har været dejlig sommer i et stykke tid, så det gør jo også, at de her... Det underlag og belægningen, de kører på speedwaybaner, jamen banerne, belægningen bager jo simpelthen, så det bliver meget knastørt. Men de gjorde et stort stykke arbejde her i Fjeldsted, faktisk har hele banen op, altså så fået vendt belægningen og vandet det hele igennem.
Så jeg tror godt, vi kan forvente det godt speedway. Og så er der altså også et eller andet over det her. Nu har jeg også været inde og se VM i parken og så videre, de her store flotte arenaer. Men når man kommer herud, der er ligesom noget. Der er noget speedway-historie, der er noget tradition, man kan mærke, lige så snart man kører ind ude fra anlægget her. Jamen, det er der jo. Det fascinerende er jo også, at man står op på skråningen og får en grillpølse og en sodavand eller en øl, eller hvad folk har lyst til. Ikke? Og det er jo, man kommer hinanden lidt mere ved på de her speedway-stadions, som jeg kalder dem. Fordi at folk kan gå rundt lidt og tale med hinanden ude på lægterne, og det er jo, har jo en kæmpe stor charme. Men når det så er sagt, så vil jeg jo også sige, at klubberne generelt i den danske liga har jo også forbedret sig mere og mere med at lave VIP-arrangementer indløbende med sponsorer og spisning og pep-talk og alle sådan nogle ting. Så de har også lært fra andre sportsgrene, og jeg synes efterhånden, at de gør et godt stykke arbejde og bliver mere og mere professionelle. Og nu er vi ved at få lined op stille og roligt til aftens første heat. Vi skal altså se 14 heat i det hele, før det er afgjort, hvem der skal have pointene. Og det, der jo altså køres om her i Superligaen, det er selvfølgelig i sidste ende det danske mesterskab. Men det handler om at komme med i finalen. Det handler om at komme med i superfinalen til sidst. Det gør nummer 1 og 2 i grundserien her. De kommer direkte i finalen, og så skal der køres en semifinale mellem nummer 3 til 6, og de kører altså om de sidste to pladser i finalen. Lige nu, der ser det sjovest ud for Fjeldsted, der ligger sådan midt i tabellen af de 8 hold. Munkebo, ja, de har dels ikke kørt så mange matcher endnu, de har kun kørt 3, hvor der er nogen, der har kørt 5 i ligaen, men de er altså lige nu sidst, så de er sådan lige kommet lidt hakkende fra start med 2 nederlag. Ja, det giver ikke lige det rigtige billede nu, fordi at, som du siger, at nogen har kørt flere matcher end andre, så det er sådan lidt et skæv vending lige nu, ikke? Men lige i løbet af nogle flere matcher, så begynder det at udligne sig lidt. Og vi starter fra toppen, kan vi næsten sige, i heat nummer 1, for der skal vi se de to holds A-kører, Peter Kildemand og Hans Andersen mod hinanden. Og så er det med Nikolaj Busk og Ulrik Østergaard på med henholdsvis blå og gul. Peter Kildemand kører med rød, Hans Andersen med hvid. Bemærk også, at det ikke er, som vi kender det i individuel almindelig speedway, hvor rød altid starter på inderbanen. Og derefter blå, hvid og gul, som det ellers er. Her der beholder de altså hjelmfarverne, men skifter banerne. Så det hele tiden er rød og blå, der er Fjeldsted, og hvid og gul, der er Munkebo. Men vi får altså her Peter Kildemand på inderbanen, Hans Andersen lige ved siden af ham. Derefter Nikolaj Busk Jacobsen, og så er det Ulrik Østergaard på yderbanen. Ja, og interessant også, Ulrik Østergaard er jo en gammel Fjeldsted-kører. Så har jo altså kørt nogle runder hernede. Men der er ingen tvivl om, at heat 1 er altid meget specielt, og banen er jo ligesom et billiardbord, som man plejer at sige. Ikke? Den er jo børstet fint, ikke? Så der er ikke et strå, der er forkert. Og det er jo tit og ofte starten er meget, meget afgørende. I hvert fald de første 4 heats, inden at belægningen ligesom begynder at flytte sig lidt. Og det er netop Ulrik Østergaard her med den gule hjelmfarve. Og nummer 2 fra Munkebo. Altså kører med ryg nummer 2 også hele aften. Nu er det tid til action. Det er tid til heat nummer 1. Peter Kildemand på inderbanen. Hans Andersen ved siden af ham med den hvide. Og det er Kildemand, der tager starten. Hans Andersen helt ude ved banden, prøver at finde noget fart derude. Ja, som du siger der, Peter Kildemand laver en god start. Han starter ind fra bane 1 af, det er jo selvfølgelig lidt en lille fordel at være på indersiden her i heat 1. Men som vi kan se derude, der er lidt støv på banen, men Peter Kildemand godt i front. Hans Andersen har måske en 5-6 cykellængde op til Peter Kildemand. Og så på en tredje plads, og det er jo så det, der er vigtigt i holdspeedway her. Det er jo, at Hans Andersen har fået Ulrik Østergaard, altså sin partner med på en tredje plads. Så man kan sige, selvom Peter Kildemand vinder det her heat, så deler de pointene, altså 3-3, som det ser ud indtil videre. Og her kommer det over, det er Peter Kildemand foran Hans Andersen, derefter Ulrik Østergaard og Nikolaj Busk. Og det vil altså sige 3-3 i det første heat.
Her smutter de fra start af, og Peter Kildemand, jamen han napper starten, og så kører han lige lidt op i banen med Hans Andersen. Ja, det er jo sådan set lige efter bogen, det der. Lige op og markerer, hov kammerat, du skal ikke køre rundt om mig. Og så kommer han ret hurtigt tilbage igen. Og fra det sekund af, jamen der kører han jo i stor stil, Peter Kildemand, her i den røde hjelmfarve for hjemmeholdet Fjeldsted, der åbner ballet. Og det er jo klart, at kaptajnen her er der jo pres på, ikke? Han skal jo virkelig ud og vise, hvad han kan. Og det er lidt interessant det her med Peter Kildemand, der jo altså havde et rigtig dårligt DM, men nu blæste han altså ud af 2-3 point i det første heat. Jakob Hammerholt er klar med ham. Kildemand, en noget bedre start, end vi så fra dig i fredags, hvor der var DM. Du blæste lige stedet for start. Hvordan var det at komme afsted i den her vigtige kamp? Ja, det er rigtig dejligt at kunne lave en god start ude foran hjemmepublikum og ligesom vise vejen for drengene nu. Det er vigtigt. Så ja, vi skal blive ved og fortsætte, og ja, havde lidt fart i det, så det var dejligt. Tak for det. Så. Ja, lidt fart i det, så har han i hvert fald ikke oversolgt den, Peter Kildemand. Han havde altså rigtig meget fart. Det så rigtig, rigtig lovende ud for hans aften. Og altså 3-3, som vi ser her mellem Fjeldsted og Munkebo efter heat nummer 1. Som altså blev vundet af Peter Kildemand i overbevisende stil. Interessant bliver det nu at følge Hans Andersen, fordi jeg talte med Janus Millard, som altså er holdleder for Munkebo i går, og han sagde til mig, jamen det Hans kan, det er, han skal lige bruge et enkelt hit på at mærke banen, og så kommer han. Man ser ofte, at han laver en anden eller en tredjeplads til at starte med, og så kommer han blæsende. Ja, men han har jo været med i gamen det mange, mange år, Hans, og han er jo en utrolig dygtig starter. Så han kommer med fuld hammer tilbage, bare vent og se. Jesper Schaff, Patrick Hovgaard, Anders Thomsen og Frederik Jacobsen er deltagerne i aftens andet heat. Og der er det altså Jesper Schaff, der får den inderbane, som virkede rigtig fint for Kildemand. I det første heat i hvert fald. Nu er det altså gæsterne fra Munkebo, der har bane 1 og 3. Og også for seerne, der ikke kender det her, jamen det er det lige netop det, som du siger, at man skiftevis har bane 1 eller bane 3 eller bane 2 og 4. Så det vil sige, at det skifter man hver anden heat imellem, ikke at have inderbane starten. Ja, aldrig to holdkammerater, der holder ved siden af hinanden. Lige præcis. Og der er lidt trafik der i første sving. Det ser ud. Der var lige Patrick Hovgaard, der er kommet bedst ud. Ja. Og det er dobbeltsejr, som det er lige nu for hjemmeholdet Fjeldsted. Ja, for det er Frederik Jacobsen, han har med sig lige efter med nummer 4. Det er en meget, meget spændende unge navn, Frederik Jacobsen med blå. Og så er det altså Anders Thomsen og Jesper Schaff, der kæmper for at nå op nede bagved lige nu. Og nu har man så denne her lidt atypiske situation i forhold til det, vi kan kalde individuel eller almindelig speedway. At det jo ikke attraktivt for Frederik Jacobsen at angribe Patrick Hovgaard. Nej, men man kan sige, at han skal prøve at holde træerne væk. Fordi vi har altså Anders Thomsen, han ligger lige bagud på Frederik Jacobsen. Ja, kommer nu. Og han presser altså hårdt på ham, så man kan sige, at han klarer den helt af sig selv, Frederik Jacobsen, uden hjælp fra Patrick Hovgaard. Ja, det gør han. Det er meget, meget stærkt af Fjeldsted-duoen her. Patrick Hovgaard laver altså 3, Frederik Jacobsen laver 2. Anders Thomsen får et enkelt point, mens Jesper Schaff må gå tomhændet fra det her heat. Altså 5-1 til Fjeldsted. Prøv at se, lægge mærke til her starten her, hvor Jesper Schaff og Patrick Hovgaard, de lige kører skulder mod skulder. Måske vi får klippet en gang til, men her ser vi den. Læg mærke til Schaff i hvid hjelmfarve, Patrick Hovgaard i rød. Hovgaard kører ind over og siger, ind med albuen over ham, og der er lige lidt tummelum der. Ikke noget farligt eller noget som helst, men Hovgaard, han markerer lige med albuen, og så siger han, ved du hvad, Marker? Jeg styrer det her, det er jo min hjemmebane, ikke? Det, jeg vil sige, man skal altså nok være temmelig meget inde i speedway-verdenen for at sige, det der ikke noget farligt eller noget. Nej, det er klart, de er jo lidt småskøre, ikke? De har ingen bremser på, som vi plejer at sige. Men det der, det var verdensklasse kørt af Patrick Hovgaard. Flot. Frederik Jacobsen, han blev noteret for en anden plads. Jakob Hammerholt. Jacobsen, en stærk start fra Fjeldsted og fra dig. Jamen, jeg får egentlig lavet en okay start, og få den ligesom så dykket ind bag ham, og så følger jeg egentlig bare Patrick alle omgangen, og så kører det så smurt. Du var lige presset Anders Thomsen i en overgang. Ja, men han er en hurtig kage lige bag mig, jo, men jeg vidste godt, jeg skulle bare ind og lukke af, for der sker ikke noget ude i banen indtil videre, så jeg var bare helt ind, det foregik, ja. Tak for det.
Ja, svære behøver det ikke at være. Ja, og god kommentar også fra Frederik, fordi at man kan sige, Patrick Hougaard kunne måske godt have kigget sig over skulderen og hjulpet hans marker her og beskyttet ham lidt i heatet, men omvendt set, så kørte han en sejt race og sørgede for at få 3 point, men det var meget, meget, meget flot kørt af den unge Frederik Jacobsen. Østergaard er den sidste kører, vi skal se i dette heat, det er Tim Fjeldsteds Morten Risager med blå. Heat nummer 3, der har vi Nikolaj Busk med rød og Morten Risager med blå fra hjemmeholdet Fjeldsted. Så har vi Ulrik Østergaard med gul og Jason Jørgensen med den hvide hjelmfarve. Det er ham, der starter på inderbanen, Jason Jørgensen, og dermed altså bane 1 og 3 til Munkebo denne her gang, 2 og 4 til Fjeldsted. Og Jason Jørgensen er jo også lidt historisk. Hans far er jo John Jørgensen, en tidligere landsholdskører og har været meget involveret også i Nicky Petersens team tidligere og faktisk hjælper lidt Andreas Jonsson i år i Grand Prix-serien, så han har også god rådgiver omkring sig, en af de unge drenge, som virkelig har vist noget, især i hans helt unge 80 kubik rækkerne, ikke? Så en spændende kører og følge med i, Jason. Ja, han er altså stadigvæk ny i den her sammenhæng. Han blev faktisk europamester på 80 kubik i både 13 og 14. Dansk mester har han også været på 80 kubikeren. Og så i august 15, der fik han altså en flereårig aftale med Munkebo om at køre Superliga. Det er Nikolaj Busk, der kommer bedst ud af den der. Med Jason Jørgensen lige efter sig. Så er det Morten Risager og Ulrik Østergaard. Ulrik Østergaard op forbi Morten Risager. Ja, og her kan man så sige, det er jo så de to unge, der i front. Og så Ulrik Østergaard og Morten Risager nede bagved. Men hjemmeholdet endnu en gang med en heatsejr set ud til indtil videre. Så har de altså taget 3 træk. Men de får lidt kamp til stregen her med Jason Jørgensen og Ulrik Østergaard, som ser ud til at lave 3 point til sammen. Ja, det ser ud til at have meget fart, Ulrik Østergaard, men er altså der på 3. pladsen lige nu efter Jason Jørgensen. Og det bliver en sikker heatsejr til Nikolaj Busk foran Jason Jørgensen og med Ulrik Østergaard på 3. pladsen. 3-3 i det her heat. I tiden 57,6 sekunder, så var der heatsejr til Tim Fjeldsteds Nikolaj Busk Jacobsen, som der man kan sætte 3 point ind på sin egen holdkontoen. Og lad os lige skynde os at komme en tur ned i Ryttergården. Vi skal ned til Munkebo holdkaptajnen Hans Andersen. Hans Andersen, ingen sejr endnu til jer. Hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Jeg tror, de har haft lidt bedre startbaner end os, men det er selvfølgelig ingen undskyldning, men det er deres hjemmebane, og de har sat op lidt bedre end vi andre. Vi render alle sammen og småtryller lidt hernede i Ryttergården nu, så nu satser vi på, at det bliver bedre. Hvad er din rolle som holdkaptajn i nu at forvente det her? Det er jo at prøve at give min lidt erfaring, hvad jeg gør. Jeg kørte ikke stærkt nok, som man kunne se først i selv, så vi laver lidt småændringer. Jeg prøver ligesom at sige, at jeg tror, vi skal gå lidt den her vej, gutter. Ja, vi starter ikke hurtigt nok, og jeg tror, vi bliver snydt lidt af, at banen faktisk tager lidt mere power, end den ser ud som om. Der bliver sagt i kommentatorboksen, at du er lige typen, der skal ud og mærke i første heat, og så andet heat, så er du kørende. Har du luret banen nu, hvordan den skal angribes? Jeg synes egentlig, jeg har luret den okay første heat, men som du siger, jeg var måske lige fejlgivet en lille smule, men det laver du om nu, så vent og se. Næste heat, det er der, jeg kører. Tak for det. Super. Hans Andersen kørt, siger han, og lige nu der bliver banen kørt over og behandlet af nogle traktorer. Det benytter vi til at tage en lille pause, inden vi skal til heat nummer 4. Og så kommer jeg med en anden lille ting. Sådan her ser det altså ud efter de første 3 heat. Det er Fjeldsted, der er foran med 11 point, og Munkebo Scorpions, de er noteret for 7 efter aftens første 3 heat. Heat nummer 4, det er altså en lækker bisken, vi har klar til jer lige om et øjeblik. Det bliver ikke meget stærkere. Det er altså Peter Killemann og Patrick Hougaard fra Fjeldsted, der skal op mod Hans Andersen og Anders Thomsen.
Hernede står Morten Svendsen og lige har gejlet holdet op. Du havde lige samlet dem. Hvad har jeg snakket om? Ja, men det er bare banen, den er, det var lidt latteren, vi havde regnet med, men det er jo de små ting, der er i speedway. Så er det egentlig bare med, at vi skal altid lige de første tre heat. Det er altid lidt sådan, hvad man lige kører, og sådan noget. Så nu har vi alle haft alt på banen, så skal vi lige snakke setup igen. Hvad gør vi? Tager vi tænder af? Hvad gør vi? Og skal vi egentlig bare have dem til at blive ved med at angribe? Ikke noget stille. Vi skal fandme bevise det også, der bestemmer her. Tak for det. Held og lykke med det næste. Altså, det er en mand, Morten Svendsen, der taler lige ud af posen, ikke? Man er ikke i tvivl om, hvad han mener. Nej, han vil det rigtig gerne, og det er jo fantastisk, ikke? Der er jo god entusiasme, og det er jo sådan, det skal være, ikke? Det er jo ikke kommet for sjov. Det er jo ikke minigolf. Nej. Men det her hit, som vi har lined op her, altså Kildemand og Hovgaard mod Hans Andersen, Anders Thomsen, det kan ikke gøres meget bedre. Nej, det kan det ikke. Og det, der er jo, så synes jeg, lidt fedt ved det her nu, kan man sige, heatskema, det er jo, at nu får du Hans Andersen ude på bane 4, og du får Peter Kildemand på bane 3, og så får du, kan man sige, ja, Patrick Hovgaard er jo strålende kørende i dag, men efter rangeringen, altså de to A-kører kommer længere ud, så du får lidt dårligere at køre på indersiden nu. Så det gør spændingen. Momentet bliver lidt anderledes, ikke? Og det er jo spændende at se Anders Thomsen. Det var ikke specielt godt i sit første heat, så lad os se her, vi kan godt få lidt drama i det heat her, det er jeg overbevist om. Og lad os se også, om Peter Kildemand kan følge op på den fremragende start, han fik. Der var han altså på bane 1, nu er han på bane 3 med blå hjelm. Her har vi ham i billedet på sin bedste dage. En kører i absolut verdenselite. Ellers vinder man naturligvis heller ikke sæsonens første VM Grand Prix. Så skal man altså være stærk, og det gjorde han. Ja, fordi det er jo ikke, det er ikke bare sådan en bolcherklub, det der Grand Prix, der er. De drejer gas og tager det rundt på stoppet, som vi siger. Der er ikke så mange af dem, der er kommet for sjov. De er kommet for at vinde, altså. Det er de altså også, de her fire drenge. Og det er fire kørere, der alle sammen kan gøre det i det enkelte heat. Lad os se, hvem der gør det nu. Der starter han simpelthen for tidligt, ja, Peter Kildemand. Det gjorde han. Han laver altså en lille 20-start der, rammer startsnoren. Sådan er det, når man gerne vil frem. Og i mine øjne, så tror jeg, at der må... Så må umiddelbart se her, han er i blå, og han... Ja, han bevæger sig og slipper koblingen, kører i startsnoren. Ja, og det er dommer Poul Erik Nielsen. Han har jo valgt at udelukke Peter Kildemand for det her heat. Og det er jo ikke så meget at rafle om. Det er jo meget, meget tydeligt. Jeg tror, de siger, han skal starte 30 meter bagved, synes jeg lige, de sagde nu. Undskyld. Det er mig, der sover i timen her. Det kan så også være spændende, Peter Kildemand. Ja, det kan det godt. 30 meter, det er trods alt et stykke. Ja, det er det. Men sådan er det, og det er jo... vi ved jo godt, at speedway-sporten er jo... Det er jo vores fantastiske sport, at der er så mange starter, ikke også? Så det gør jo... Lad os lige komme ned hurtigt og høre fra Peter Kildemand. Peter Kildemand, en 20-start. Hvordan kan du ellers gøre? Han rullede lidt ud fra firen, og ja, var sgu nok lidt overtændt af det, der skete. Du skal så starte 30 meter bag de andre. Hvad kan du formå at lave derfra? 3 point bliver nok svært, men jeg vil gerne op og blande mig i pointene, så må vi se. Tak for det. Så. Ja, det han siger, Peter, det er, at Hans Andersen laver en lille rullestart. Og jeg vil sige, den er måske lige tynd nok, men han kryver lidt på den. Han er ret i, at han bevæger sig lidt, og det er jo det, der foregår inde i øjenkrogene på kørerne. Det er, at I kan se, at er der bare det mindste, der lige bevæger sig, så kører vi fremad. Og det er jo det, han lige oplever her. Men jeg har det sådan lidt, at de her speedway-drenge her, de skal altså berøre startsnorene en gang imellem, for ellers er de ikke tændt, så det gjorde han her, Peter, det må vi sige. Ja, det må sige. Den rørte han sådan godt og grundigt den da. Ja. Og det betyder altså, at vi skal have heatet startet igen naturligvis. Ja, det vi så ser nede ved området her nu, det er jo, at hvad vi får kameraet ned senere, det er, at der er en officials, der er nede og laver en hvid streg, hvor Peter Kildemand så skal holde bag ved den. Så det vil sige, at vi får de tre kører op til startsnoren, og Peter Kildemand så 30 meter bagved. Men hans point gælder jo lige så meget, så her har vi stregen her. Det er altså der, han skal holde ned, ikke? Så det er bare Evbev Busmann. Du har kørt i startsnoren, så nu skal du
på overarbejde. Så, det, og det kan måske være lidt svært at forholde sig til, når man sidder derhjemme og starter 30 meter bagved. Men det er en god chat, ikke? Jo, det er det. Men man kan sige, det der kan være nogle gange en lille fordel, det er, at man får lidt mere fart på indgangshastighed ind i svingen, fordi at du har 30 meter længere at løbe på. Selvfølgelig er det længere bagefter, men det gør, at du har mere hastighed på rundt i svingen, end de andre har. Så det kan være nogle gange en fordel. Men jeg vil sige, i det her spil her, der blev det svært for ham at køre op. Men omvendt set, så hvis Patrick Hougaard, som er hans holdkammerat, kan lave starten her fra bane 1 af, og måske sløje heatet lidt op, så vil det være med til at gøre, at Peter får lidt mere tid til at komme op. Det være, han, og det er jo her, hvor op. Man ser det her parspeedway. Ja, og det er jo ikke bare en teoretisk situation, man sidder og taler om. Altså, de prøver jo på det derude kørende og hjælpe hinanden så meget, man nu kan. Det må vi sige. Men omvendt set kan man også sige, at Fjeldsted er jo også i den situation lige nu, at de fører indtil videre. Så hvis Patrick Hougaard kan lave starten og køre 3 point hjem, jamen, så har de stadigvæk samme forspring. Så de er ikke ligesom i den her situation lige nu, hvor de skal ud og have. Lad os lige lynhurtigt komme ned og høre fra Hans Andersen. Ja, Hans Andersen, Peter Kildemann skal starte 30 meter længere tilbage. Du får lidt mere plads derude. Hvad kan du bruge det til? Det er en skam, nu har jeg lavet det perfekte startspor, så nu er jeg nødt til at op og grave lidt, for nu skal jeg holde andet sted. Men det går ikke så meget. Jeg vinder alligevel. Bare vinder ses. Ja, det er godt. Men det er jo lige præcis det, der sker, det er, at de rykker ind nu, og Hans må ikke holde på bane 4. Og det er fordi, at det blev for farligt, fordi Peter Kildemann holder helt ud barrieren. Så, og det er simpelthen for at undgå, at man ikke kører op i hinanden. Lad os nu sige, at han har maskinskade. Lige i starten, så kommer der jo en bagved og kører lige op i ham. Så derfor er man nødt til at holde på en linje. Men sjovt at høre Hans Andersen, der siger, jeg skal skifte bane, men det er lige meget, jeg vinder alligevel, bare vinder sig. Ja, men han er altid fuld af selvsikkerhed, ikke? Sådan er det. Det er i øvrigt en temmelig udbredt bakcille i speedway-sporten, den der selvtillids... At der er mange af dem, der er faldet i gryden med selvtillid. Ja, det er der rigtig, rigtig tit nogen, men jeg delte mig også ind, at være ked af det bagefter. Så nogle gange, det er jo en balancegang, ikke? Nogle gange kan man også blive lidt for selvfed, så selvfølgelig skal man tro på det. Men vi er klar, og det bliver spændende. Og det er jo bedre at have Peter Kildemann 30 meter bagved, end at han skal sidde ude i Ryttergården og kigge på. Så for tv og for publikum om at gøre, der er det her fantastisk. Og nu er det altså Patrick Hougaard, vi har på bane nummer 2. Så er det Anders Thomsen, der er rykket ind på inderbanen med hvid. Og så er det med gul Hans Andersen, der holder på bane 3. Og bag de andre, ja, lige der i udkanten af billedet, holder Peter Kildemann. Så må man da være at køre i starten over en Kildemann. Sådan er det. Tak for det. Ja, det er Anders Thomsen, der har taget starten. Og så Patrick Hougaard er på en anden plads. Og Hans Andersen er nede på en tredje plads. Og så er Peter Kildemann selvfølgelig sidst. Men lad os se, hvor meget fart han har, og hvor hurtigt han kan nå op til. Ja, han er altså allerede ved at have lukket hullet. Og sådan er i hvert fald ved at få kontakt. Patrick Hougaard laver en kørefejl, og det lukker Hans Andersen igennem. Men Patrick Hougaard svarer igen på indersiden der. Øj, det er tæt mellem de to lige nu. Hans Andersen ligger rent over. Hans Andersen er der. Nej, hvor han presser på Hougaard. Og det gør man altså ikke med sådan en god gavet gammel chauffør som Hans Andersen. Man kan ikke lave fejl, for så er den næste der. Og lige nu er der altså gæsterne på Munkebo, der ligger til at tage en 5 meter her. Ligger 1 og 2. Og det er med Anders Thomsen forrest. Hans Andersen på anden pladsen. Og her kan vi se Peter Kildemann. Han har altså god fart på, og de 30 meter nu er han kommet op til Patrick Hougaard. Men det gør ikke rigtig nogen forskel. Det gør det ikke. Anders Thomsen vinder heatet foran Hans Andersen. Og med Patrick Hougaard på tredje pladsen. Peter Kildemann, han fik ikke noget ud af det, efter han altså startede 30 meter efter de andre. Anders Thomsen, han var klar, da snoren sprang op. Ja, det må vi sige, ikke? Og så har vi altså 12-12 efter de første fire hit. Ja, det hele kan tage en drejning. Her har Peter Kildemann lavet faktisk en fantastisk god start, selvom han holder 30 meter bag ved den. Danser lige med forhjulet hele vejen dernede. Og her ser vi ham. Fantastisk gode billeder, det der. Ikke? Prøv at se. Han har lidt at skal indhente, og det blev svært. Men han nåede alligevel op til Patrick Hougaard. Men det er hårde konditioner, det der. Især sådan hit som det her, hvor det er, kan man sige, nok de det bedste kører for hver hold, ikke? Hougaard, han var ved at miste den. Han så ikke ret meget til Anders Thomsen. Han kørte ud foran og tog de 3 point. Anders Thomsen,
Vi snakkede om på forhånd, at du skulle passe på, at du ikke brækkede nogle arme eller et eller andet i det her, for du skal køre det her. Det er vel meget nemt at ligge så langt foran de andre, så er du så ikke i nærkamp. Ja, jeg var heldig, at fik en god start derinde, og så ligesom, at mig og Hans, vi havde lagt det forspring, så vi kørte bare vores eget race derinde. Hvor vigtigt er det at komme tilbage? I var jo lige ved at snakke lidt bagefter. Nu kommer I lige og napper en dobbeltsejr her. Det er kun for at gøre det spændende. Nej, jeg synes, jeg har fundet et setup nu på cyklen. Den er lidt død derinde, men næste hit, der tror jeg, at 100% passer med setup. Og ja, så bare gør det, som jeg gjorde lige før. Tak for det. Så tak. Det er ikke sværere end det. Jeg skal bare gøre, som I gjorde lige før. Der vandt han i suveræn stil, Anders Thomsen. Var klar, da snoren den sprang op. Nu skal vi se på inderbanen. Ulrik Østergaard med hvid hjelmfarve. Og han har selskab af holdkammeraten Jesper Schaff med gul ude på bane 3. På bane nummer 2, der er det Frederik Jakobsen med rød, og så er det Nikolaj Busk med blå på yderbanen. Ja, Nikolaj Busk har jo en hitsejr med i bagagen. Så det her, det er jo et, ja, 12-12 står der nu i stillingen, ikke? Så det er jo... Det er de her heats, som gør den store forskel. Og vi altså skal til heat nummer 5 her, og der er 14 heats i det hele, så det er med at holde tungen lige i munden nu. Og vi har altså kørende helt klar til aftens heat nummer 5. Stadigvæk lige lidt. Der skal justeres på op ved startsnoren. Det her spil, som altid kører forud for et hit. Nikolaj Busk, sidste mand, op ved snoren på yderbanen. Ulrik Østergaard starter godt på inderbanen. Ja, så kommer Frederik Jakobsen. Frederik Jakobsen laver en meget, meget, meget flot detalje i første sving. Lukker lige af og går indenom Ulrik Østergaard. Sikke en flot detalje. Og nu kommer den anden Fjeldsted kører og presser på. Ja, det er Nikolaj Busk, der presser på. Han presser på Ulrik Østergaard. Lige nu er Jesper Schaff sat nede bagved. Sikke en flot detalje, der er Frederik Jakobsen i første sving. Det er altså en ung fyr med et kæmpe potentiale ham her. Ja, det er der. Der er krummer i den dreng. Og så prøv at se på ham også, når han er langt foran, men helt, helt stille sidder han på den speedway-cykel. Han rører sig ikke ret meget. Og så er der lige en fejl fra Ulrik Østergaard. Den bliver omgående straffet af Nikolaj Busk. Og så er det lige pludselig en 5-1'er til hjemmeholdet Fjeldsted, som det ser ud lige nu. Der så kører altså forrest. Og sikkert over start fra Frederik Jakobsen. Han tager de 3 point her. Ja. Nikolaj Busk tager 2. Fantastisk god stil af Frederik Jakobsen. Og godt kommet igen også af Nikolaj Busk. Så dobbeltsejr til Fjeldsted, og jeg vil bare sige, sådan aften som i aften, der er der altså ikke råd til de fejl, Ulrik Østergaard lavet der. Nej, fordi det er altså rigtig dyrt. Her ser vi starten. Bum! De kører der nedad, og det er altså hvid hjelmfarve. Kører lidt en fejl, vil jeg sige, at køre lidt for langt op i banen, Ulrik Østergaard. Her har vi ham, se, for han laver jo en perfekt start, men han kører direkte op i banen, og det efterlader et hul. Her ser vi, hvis vi bliver hængende lidt her i den røde hjelm fra Frederik Laursen. Ja, der kommer Frederik Jakobsen. Halløjsa, marker. Det er min baghave, den her. For Veller, siger han. Fantastisk stil. Han kører ham lige op og markerer der nede i første sving. Uden at være bisse. Hvor er det godt gjort. Lad os komme ned og høre fra ham. Frederik Jakobsen. Ja, Frederik Jakobsen, kommentatorerne har lige set en slow af den her start. Hvordan oplevede du den derinde? Det var jo sindssygt godt gået. Ja, Ulrik lavede en god start, men han drifter meget ud, og Ulrik er en hård kører. Han kan godt lide at køre lidt bisset, så han skal selvfølgelig her igen, jo, så jeg er nødt til bare at op og lukke lågen for ham. Sådan er gamet heroppe, jo. Men hvordan er det at sidde i starten? Det er så intenst, og der er så høj puls. Og så lige nap den der på den måde der. Ja, det er super fedt, jo, og det giver kun endnu mere selvtid til næste tid. Så jeg ser frem, og jeg har masser af til at tage en uge, men der skal bare skides af. Jeg glæder til at se det, tak. Det er godt, fedt, tak. Ja, det er altså en ung mand i godt humør, det kan man godt forstå. Prøv at høre, han er 18 år, og så siger han, Ulrik Østergaard, han kan godt lide at slås lidt, så det skal han da have lov til. Han byder bare op til dans med de rutinerede drenge der. Det er da fedt, det er sådan svært. Og high five der til Fjeldstedkørende. Ja, ja. Og line up til heat nummer 6, hvor vi altså skal se Morten Risager med rød på inderbanen. På bane nummer 2, der er det Jason Jørgensen med hvid. Så er det Patrick Hovgaard med blå på bane nummer 3, og Anders Thomsen på bane nummer 4.
lad os se, hvad Anders Thomsen kan derude fra. Det gik godt i hans seneste heat. Og det er bare at gøre det igen, som han sagde. Det er bare at gå ud og gøre det, jeg lige har gjort. Svær er det ikke. Det er sådan set meget simpelt. Det er bare at komme først. Det lyder i hvert fald flot. Det er Morten Riese, der tager den start, men nu kommer Anders Thomsen ud på yderbanen med gul. Og derude befinder han sig godt. Ja, det må vi sige, Anders Thomsen, men nu må han ikke glemme, at han har altså Patrick Hougaard bag ved sig. Hougaard ind på inderbanen. Han prøver at jagte ham derind, men altså Anders Thomsen er godt oppe i front, og han er hurtig, når han får lov at køre derop. Anders Thomsen lige nu foran Patrick Hougaard og Morten Riesager. Og så er det altså... Ja, det er 3 point til Munkebo-holdet og 3 point til Fjeldsted, som det ser ud lige nu. Så Munkebo henter ikke point i det her. Helt indtil videre med en omgang tilbage. Anders Thomsen i stor form og ved at få lidt selvtillid med i bagagen til på lørdags Grand Prix Horsens. Ja, hold bare af med ham her, VM Grand Prix-kører, fordi han kommer op til jer på lørdag. Han hedder Anders Thomsen, og han laver 3 point for andet hit i træk for hans vedkommende. Men det ender altså med 3-3, fordi Jason Jørgensen bliver sidst i heatet. Her smutter de afsted. Prøv at lægge mærke til rød hjelmfarve Morten Risse. Han laver starten og kører lidt op i banen. Kigger faktisk ud på Anders Thomsen, men overvejer at blive lidt ind i banen. Han skulle lige have jagtet belægningen lidt mere. Han skulle være lidt mere hård og kørt op i banen. Her ser vi den fra den anden vinkel af. Rød hjelmfarve laver en fantastisk god start, Morten Risager. Gul hjelmfarve helt ude ved banden der. Anders Thomsen stejler lidt, faktisk lidt ude af kontrol, men han jagter bare belægningen, som er lidt løsere at køre i ude på yderbanen. Se Morten Risager her. Kigger han, prøv at se. Nå, du er derude. Men der, han når ikke ud og får lukket døren, som vi siger. Og så er der bare plads derude, og så er han smuttet, Anders Thomsen. Stærkt kørt. Anders Thomsen er flyvende. Det er Jakob Hammerholt også. Han er fløjet over til Anders Thomsen lige nu. Ja, Anders Thomsen, vi snakkede før om, at det var meget nemt, når man lå ude foran. Nu gør du det bare igen. Har du læst den her bane? Jeg har kørt til Liga her tilbage i 13, tror jeg, det var. Og har kørt en milliard omgange herude og vokset op på Udnæsten, ikke også? Og ja, jeg kender den bane i sin egen bukselomme. Hvor komfortabel føler du dig i aften? Altså, de her to hits, du har præsteret, har været meget overbevist med begge to. Jamen altså, nu har jeg fundet det starthandskerne frem. Det er ikke så tit, jeg har dem, men det gør det helt meget nemmere at lave starten, og så bare køre de linjer, man selv passer ind. Går der tanke lidt selvtillid inden Grand Prix på lørdag? Nej, jeg tænker ikke rigtig på det lige nu. Det må jeg desværre nødt til at lade være med, fordi at, vi skal have nogle penge på kontoen, og vi vil gerne vinde en match i dag. Tak for det. Selv tak. En milliard omgange har han kørt herude. Det er trods alt nogle stykker. Anders Thomsen, der venter også et kanonhit lige om lidt, hvor Peter Kildemand skal op mod Hans Andersen. Det er vi tilbage med efter en lille pause. 20-16 mod Munkebo efter de første 6 hit. Vi er på vej ind til det 7. hit, og der skal vi altså se Peter Kildemand, Fjeldsteds A-kører, som altså startede med en hitsejr, derefter lavede et 0. Andet, fordi han startede 30 meter bag de andre efter en 20-start, og han skal op mod Hans Andersen, som har lavet 2 andenpladser indtil nu. Peter Kildemand har vi med blå på yderbanen, og så er det Hans Andersen med hvid på inderbanen. De supplerede 2 holdkammerater for Kildemands vedkommende er det Frederik Jakobsen, som har kørt stærkt indtil nu med 5 point i 2 starter. Det unge stortalent Frederik Jakobsen. Og så er det Jesper Schaff, som indtil nu har haft det svært. Han har ikke scoret point endnu. Det er med gul hjelmfarve på bane nummer 3, Jesper Schaff. Ja, en af nøglehitene det her. Jesper Schaff har desværre ikke haft tur inden i aften for Munkebo, så man kan sige, at han skal til at have nogle point ind under vesten for at hjælpe sit hold. Men det her, det bliver et spændende heat, det her, fordi at Frederik Jakobsen, synes jeg, har virkelig vist endnu en gang, at han er en af the upcomings. Og så har vi så Peter Kildemand ude på bane 4 ved startsnoren den her gang. Så og Hans Andersen med måske en lille fordel og starter helt inde på bane 1. Så et spændende heat. Fjeldstad er foran med 4 point, her hvor vi går ind til heat nummer 7, så der er stadigvæk
spænding i luften. Der er ikke noget, der er afgjort endnu, her hvor vi er. Hans Andersen fra inderen, Peter Kildemann fra yderen. Han kommer hurtigt derude fra, Peter Kildemann. Og han bliver derude og får god fart på og går forbi Hans Andersen. Ja, det gør han, og det er jo rigtig Peter Kildemann-stil det der. Han laver faktisk en fantastisk god start, selvom der er rigtig langt ude fra bane 4 af. Men så kører han derude. Hans Andersen presser ham nu. Det gør han, og Hans Andersen er jo... Hans Andersen er jo kendt for at kan køre helt ind ved græskanten der og finde fart. Men nu er Peter Kildemann altså stukket af fra ham og har fået den fart, der skal til og ligger oppe i banen, som man godt kan lide. Så Kildemann og Andersen på en anden plads. Men Frederik Jacobsen er nede på fjerdepladsen lige nu, og det betyder, at det er 3-3 mellem Fjeldsted og Munkebo i det her heat lige nu. 3 point selvfølgelig til Kildemann 2-1. Det er de to Munkebo-kører. Hans Andersen og Jesper Scharf. Og det bliver en realitet her. 3-3. Rigtig godt heat af Kildemann. Mens Frederik Jacobsen den her gang var kommet i menneskehænder. Ja, det må vi sige. Der, bum, her går starten. Peter Kildemann har den blå. Prøv at se der, hvordan han... Hans Andersen her har vi den hvide, men prøv at lægge mærke til Kildemann ude fra bane 4, hvordan han skråner ind over med det samme. Hans Andersen har måske lige et par centimeters forspring i indgangen af svingen, i og med, at han ikke har så langt ned til første sving, men Peter Kildemann laver et fantastisk godt sving, selvom Hans Andersen prøver at se og komme ud og lukke ham, men der er bare ikke plads. Og hjemmebanemanden her, Kildemann, for Veller, siger han. Fyn er min, og det er mig, der styrer her. Tak skal I have. Lad os komme ned og høre fra Peter Kildemann. Peter Kildemann, hver gang du starter ved stregen og ikke er 30 meter tilbage, så vinder du. Hvordan føles det ud i øjeblikket? Jamen, det er rigtig godt. Selvfølgelig lidt nemmere, når du holder op på linje med de andre fra start af. Og, jo, jeg føler, jeg godt fartigt, og ja, vi arbejder med det. Man kan se på den her match, at det er meget jævnt. Det bliver de små ting, der kommer til at afgøre det. I skifter lidt til at score pointene. Hvad bliver afgørende resten af aftenen, tror du? Jeg tror, det er afgørende, vi har Frederik. Han er ekstremt god derude. Han laver mange point. Jeg tror, han bliver vores joker i dag. Tak for det. Det er godt. Er det en holdkaptajn, der taler det? Jeg er ikke lige fat i nogen fyr og sige, prøv at høre. Afgørende bliver, at vi har Frederik, og han er stærk. Og det er det jo altså ofte i de her Superliga-matcher, altså det vi kalder bunden af holdene, C- og D-kørende, det er altså ofte dem, fordi de store har det med sådan i sådan en match her og udligne hinanden. Så bliver det ofte duellen mellem bunden af holdene, der faktisk afgør, hvem der vinder. Jamen det gør det jo, og så prøv at kigge på papiret her, vi har en Jesper Scharf, som har scoret 1 point i aften. Men det kan godt være de 1 point, han har scoret. Lad os nu sige, han ikke scorer mere. Det kan godt være de 1 point, der gør, at de vinder, ikke? Så det er jo en holdpræstation, det her. Og det handler om, at de skal føle sig godt tilpas dernede, drengene. Og det er jo altså holdledernes ansvar. Lige nu har vi Nikolaj Busk på inderbanen. Så har vi Ulrik Østergaard på bane nummer 2. Vi har Patrick Hovgaard bane 3. Og så er det Anders Thomsen på bane 4. Sidst han startede derude, Anders Thomsen, der vandt han. Og har vundet sine 2 seneste heat, startede med en tredjeplads. 7 point indtil nu, altså Anders Thomsen. Men Patrick Hovgaard har også scoret fint. 6 point i 10. 3 første starter, altså på bane 3 med blå i det her heat. Ulrik Østergaard har til gengæld noteret 3x1. Ja, Ulrik Østergaard, han plejer altså at være lidt mere stabil her i Fjeldsted. Ja, man kan sige, at hjemmebanefordelen, den er der selvfølgelig altid, men den er en lille smule udvisket i dag, i og med at 4 af Munkebos kører har haft hjemmebane her i Fjeldsted. Så de kender den altså også ganske, ganske udmærket. Lad os se, hvordan det går. Endnu en gang nu. Berøring af startsnoren, og så må vi se, hvem det var den her gang. Nu sidder vi lige for her, så jeg synes, det var lidt svært at se, så lad os se, om ikke få vinklen på slåen her, hvem der... Det er hvid, og det er jo Ulrik Østergaard, der skal ned og holde 30 meter bagved. Hold da, det er ikke så godt. Ned og starte 30 meter. Den disciplin har vi set Peter Kildemann prøve at løse. Og han kørte sådan set stærkt nok, men det blev altså ikke til point. Det er en svær disciplin at starte 30 meter efter de andre. Nu må vi se, om Ulrik Østergaard er mand for at løse det. Nej, de har altså lidt at kæmpe med nede i Munkebo-lejren. Jeg føler, at
Der er godt nok, der er jo godt nok kun få point i det stadigvæk, men det er ligesom om, at Fjeldsted har et lille bitte smule overtag indtil videre. Ulrik Østergaard står med en stor udfordring. 30 meter skal han starte bagud. Lad os høre fra ham. Ja, Ulrik Østergaard, 20 start. Hvorfor? Hvad skete der den? Han holdt sgu lige lidt snoren længere tid, end jeg regnede med, så det er lidt frustrerende. Det er sgu irriterende. Det er ikke lige den bedste aften indtil videre, så det er lidt irriterende. Nu skal jeg starte 15 meter bagved. Det gør det jo i hvert fald ikke nemmere, men vi må gå ud og prøve det bedst, vi kan. Jeg tror faktisk, det er svært, det er 30. Hvad kan man derfra? Nå, så 30. Ej, det bliver det heller ikke nemmere af jo. Det er svært, du ved. Jeg skal håbe på, de andre laver et par fejl derude, og jeg har noget god fart i den, og kører nogle gode linjer, og så ser jeg, om jeg kan kæmpe op til møde til at prøve. Held lykke med den proces. Ja, han er også lidt en lyseslukker, Jakob. Han må holde dig ned, ikke? Og det er godt, han ikke er holdleder, der holdt op, mand. Han kører psykisk terror på drengene eller hvad, ikke? Det er altså 30 meter, og i øvrigt held og lykke med det. God stil, det er bare i orden. Tak for det, kan Ulrik Østergaard sige. Som om det ikke er svært nok i forvejen. Men Svendsen her, jeg tror, han er tilfreds indtil nu med sit hold. Jo, men det kan jo vende. Altså en dobbelt heat-sejr, ikke? Til det andet hold, det er 4 point. Ja. Sportspring, bum, så er de der igen. Det så vi tidligere i matchen, så der skal ikke ramme meget til. Omvendt, så vil jeg sige, at jeg gerne rose dommeren også for det her. Poul Erik Nielsen, der har været med i en menneskealder i det her. Jeg synes, det er fedt at se også, at vi har en dommer, der tillader sig at holde startsnoren, fordi at kørerne får ikke lov at lave de her 20 start, så de kan rulle. Så det vil sige, hvis de prøver på starten eller prøver at rulle for at lave 20 start, så bliver han bare ved med at holde, til de holder stille. Og det er i orden til respekt for det, fordi vi skal have nogle gode starter, som er jævnbyrdige. Det, der kan være afgørende også i det her, vi ser inden for de næste par heat her, det er jo, at Fjeldsted er foran med 4 point. Hvis så frem, at Munkebo kommer bagefter med 6 point, jamen, så kan de jo indsætte en taktisk kører, ikke? Så det vil sige, så kan man sætte Hans Andersen ind i et heat for en af reserverne for eksempelvis, ikke? Så det er et vigtigt spil, der er dernede i Ryttergården for holdlederne. Lad os lige komme ned og høre fra manden, der står for den side af spillet for Munkebo, han hedder Janus Villard. Ja, Janus, en udfordring for dit hold lige nu. I er bagud med 4 point og skal gerne hente lidt, og nu skal Ulrik så starte længere tilbage. Hvad kan du gå og hjælpe med hernede nu? Ja, altså det er jo pisseirriterende, at det sker, men altså, han var bare lige lidt hurtigere end dommeren der, og det er jo sådan noget, der sker en gang imellem, men ja. Men altså, jeg synes egentlig, vi føler rigtig godt med, at vi er kun bagud med 4, og ja, så længe vi bare er med, så tror jeg, de bliver nervøse, og jeg kan se på dem, at de er nervøse, så vi skal bare holde på, og så undgå de der dumme nuller der, ellers så må vi jo til at lave noget snart. Tak for det. Der er gang i det psykologiske spil nede i Ryttergården. Jeg kan se på dem, de er nervøse, så længe vi kan holde fast i dem, lyder meldingen fra Munkebo-lejren. Ja, det er jo god stil, og de skal jo bevare roen, ikke? Og der er jo ikke mange point i det, så der er intet afgjort endnu. Og nu får vi altså Ulrik Østergaard startende derude til venstre i billedet, 30 meter efter de andre. Og det betyder, at vi har Nikolaj Busk på inderbanen, så er det Anders Thomsen på bane nummer 2 med gul, og så med den blå er det Patrick Hovgaard på bane nummer 3. Og så med hvid, der kommer Ulrik Østergaard, altså blæsende, lige om lidt. Det var lige lidt i forhold til de andre, for han starter altså 30 meter tilbage. Straf for en 20-start. Og det var da også en måde at udlægge en 20-start på, at han siger, at ja, han startede lige lidt hurtigere end dommeren. Ja. På den måde lyder det jo egentlig meget positivt. Den her gang. Oi. Ej, der kommer han smart. Altså igen, Anders Thomsen. Smart træk af Anders Thomsen. Han er stærk kørende i aften. Ja, det er han. Og så kører han også, kan man sige, langt op i banen, for der er lidt mere løs belægning. Og det giver ham godt noget fart, men kan du ikke fejle Patrick Hovgaard. Patrick Hovgaard prøver at køre lidt op nu, for at se, om han kan jage lidt af det samme. Men Anders Thomsen har altså god fart på. Fremragende stil af Anders Thomsen. En omgang tilbage, og han ser ud til at være meget, meget svær nu. Ulrik Østergaard har ikke hentet de 30 meter. Jeg tror endda, han har kørt længere af dansen, så det er hårde konditioner for ham. Og her kommer han ind over til sin tredje heat-sejr i træk. Anders Thomsen tager de 3 point. Så er det Patrick Hovgaard, der får 2. Det er Nikolaj Busk, der får et enkelt, og Ulrik Østergaard
Får ikke noget ud af anstrengelserne. Svær aften for Ulrik Østergaard. 3 point efter 4 starter, står han noteret for lige nu. Men altså, Anders Thomsen redder den, ja, så det bliver en 3-3'er, og dermed stadig kun de her 4 point efter, som jo er ingenting. Altså det at gå ud og vinde et enkelt hit med begge mand, så vinder man 5-1, og så er den udlignet. Ja, han laver klog første sving, ikke? Fordi Anders Thomsen, som du kan se den gule hjelmfarve, det er jo Busk, der har starten der, men han vender og går ind på indersiden, faktisk støder både Patrick Hovgaard og Nikolaj Busk der i første sving, og ja, fremragende stil faktisk. Godt kørt, Anders Thomsen. Lad os komme ned og høre fra Patrick Hovgaard. Patrick Hovgaard, vi snakkede inden kampen gik i gang om, at jeres rolle, dig og Anders Thomsen, blev vigtig. Nu lå du bag ved Anders Thomsen. Kan du mærke presset? Jo, det er da klart. Men vi kører som et hold, og det er selvfølgelig vigtigt, at vi gør det godt som hold. Men det har ikke været godt nok indtil nu, for min eget vedkommende. Hvad mangler du? Jeg mangler at sætte i gang, og Sina mangler lidt fart også. Hvad kan du gøre ved det? Ja, vi skal besøge, om vi kan kende lidt på cyklen. Starten om at gøre, jamen, jeg løfter lidt for meget, og ja, det er min egen fejl. Men det skal ændres næste gang. Tak. Selv tak. Aftens heat nummer 9 er under opsejling, og det er et heat mellem det, der hedder bunden af holdene, kan vi sige, 4'eren og 5'eren fra de to hold. Det er Frederik Jakobsen på inderbanen med rød hjelmfarve. Så er det Jesper Schaff med den hvide på bane 2. Det er Morten Risager med blå på bane 3. Og så er det Jason Jørgensen på bane nummer 4. Ja, der må vi jo bare kende, at Frederik Jakobsen i den røde hjelmfarve til fjeldstedkøren, han har jo vist en helt anden klasse end de andre tre her indtil videre. Så det vil undre mig meget, hvis Frederik ikke laver starten her og kører sit eget race. Omvendt set så med Morten Risager, som lige havde en lille snøft til at være lidt opfront før at lave en god start. Kan han få ham med rundt i første sving, så kan vi måske være heldige at se lidt parkkørsel fra de to fjeldstedkører. Men hold øje med Frederik Jakobsen på inderbanen med rød. Han har været stærk indtil nu, og han laver en god start her. Ja, der er ikke så meget raffel om Frederik Jakobsen. Han er bare kørt her. Morten Risager er sidst lige nu. Risager kører langt op i banen. Og vi ser de to Munkebo kører der, passer godt på hinanden og prøver at gøre banen rigtig, rigtig bred, sådan at Morten Risager ikke kan komme forbi. Men det vil være guld, hvis Morten Risager kan komme forbi på fjeldstedholdet. Han prøver at gå langt, langt op i banen. Der er ikke noget, der er afgjort endnu. Nu kommer han ind. Han kan ikke finde plads. Han prøver hele tiden, Morten Risager, at se, hvor den kan komme hen. Vi fik lige lukket for ham. Nu prøver han udenom. Han er lidt hurtigere end de andre. Ja, nu kommer han. Det gør han. Nu lykkes det for... Nej. Han maser på, Morten Risager. Det gør han. Sidste sving går de ind i her. Jeg tror, det lykkes for ham at få et point. Ja, det er meget, meget, meget tæt det her. Han er langt op i banen. Lad os se. Det gør han. Det lykkes lige nøjagtigt for ham. Det er altså godt kæmpet, det der. Ja, det må vi Morten Risager. Og Frederik Jakobsen, han er bare stærk kørende. Ja, hold da op. Fornem kørsel af Frederik Jakobsen. Og han, de andre tre kører, de stjal total opmærksomheden her. Og det blev vundet af Frederik Jakobsen. Der slipper han koblingen. Den unge Frederik Jakobsen. Jason Jørgensen tog point til ham, og så var der efter formidabel fejl. Hans første sæson i Superligaen. Morten Risager. Og sidste kører det felt. Det blev en god, hvid hjemmefarve og ingen point i denne omgang. Jesper Schaff. Og det viser altså meget godt, hvad det er i det her Superliga-ræs, det handler om. Ikke? Altså, de skal holde på og holde på og holde på, for hver eneste point kan blive vigtigt. Man skal aldrig gøre ved det her. Ja, Morten Risager, et vigtigt point, du lige får stjålet ud. Du måtte kæmpe for det. Ja, det var lidt hårdt. Jeg mistede starten. Så var det hårdt derfra. De kørte godt markerkørsel derude, så jeg kæmpede alt, hvad jeg kunne, og fik ham sidste omgang. Hvordan er det at kæmpe mod sådan to, som tydeligvis lå arbejde sammen mod dig? Det er svært. Altså, de ligger jo en ind og en ude, så det gælder om at få bygget noget fart op, og så lige så snart hullet er der, så går man efter det. Sådan rent mentalt, hvordan er det at være derude og så vide, jeg kan være med til at afgøre hele matchen ved lige præcis det her? Det er jo fedt. Det er jo derfor, man dykker sport. Altså, det,
det er det, der gør det sjovt at køre, og at man kan gå ud og lave en forskel. Er det sådan en forskel, som du tror kan være afgørende for resten af aftenen? Det kan vi da håbe. Vi vinder det løb her, men vi skal vinde så stort som muligt inden returmatchen næste uge. Tak for det, og lad os lige gå den anden vej længere ned her til Frederik, som jo altså ikke som sædvanligt, for han har jo også lidt enkelt 0, men altså vandt det her heat. Frederik Jacobsen, tillykke med endnu en sejr. Hvordan, du lå bare ud og kørte stille rullet rundt. Ja, jeg fik rigtig god start inden for inderen, og holdt bare rundt inden på røret i første hjørne, og så kørte det egentlig bare for det her. Ja. Jeg følte, det var godt nok. Og så vi altså Morten Riis her komme op og få et afgørende point. Hvordan er det ligge derude, og så at du lå langt foran de andre, og så ligger videre, han ligger og kæmper bagved? Jamen det er svært jo. Jeg har ikke rigtig erfaring til at ligge og kunne kigge over begge skuldre og lukke af og få makkerne igennem. Så jeg kører egentlig bare med dig et race og viser, hvad jeg kan. Men super fedt, at Morten kommer op og er vigtig for holdet jo. Tak for det. Selv tak. Ej, det er måske også lige i overkanten og forlangen af Frederik Jacobsen, at man i en alder af 18 år også skal have overskud til at sidde og kigge på, hvor makkeren er henne. Jeg tror, at han får masser af ros af holdlederen, hvis bare han selv sætter nogle point på bogen i første omgang. Og det skal jeg da love for, at han gør. Men nu har vi jo altså lige pludselig denne her spændende situation med minus 6 point. Ja, det er det, vi har. Det, nu har vi lige Banetjensen her, og så helt nummer 10, ikke? Der har Fjeldsted hold, de har Frederik Jacobsen, og de har Morten Riisager, som lige har været på banen. Og som jeg sådan lige kan regne ud, så skal de møde Hans Andersen og Ulrik Østergaard. Og et smart træk her fra Munkebo, det vil jo være, hvis Janus Millard sætter, synes jeg, Anders Thomsen ind i det heat her, sammen med Hans Andersen. Hernede, der vil vi meget gerne lige have hørt, hvad taktikken er. Også snakker med et par af de her Munkebo-drenge, som kæmper lidt. Men der er altså hold med hernede lige nu. De står samlet rundt om Janus Millard, som ligesom fortæller lidt omkring hans tanker omkring, hvordan det skal løses det her. Og så snakker de selvfølgelig også lidt omkring setup og muligheder rent taktisk for at få vendt den her match, som det ser ud lige nu. Lige nu kan vi ikke snakke med dem, men vi vender selvfølgelig straks tilbage, så snart de er færdige med at snakke rundkreds hernede. Og her altså den her situation med lige nu minus 6 point, og det åbner altså muligheden for en taktisk reserve, som vi lige var inde på, inden vi kom ned. Og interessant at se det her holdmøde, der ligesom er samlet. Det er jo det her, når vi snakker Liga Speedway. Jamen, så er man lige pludselig ikke kun en enkelt mand derude. Nej, det er jo lige nøjagtigt. Der er en, der sidder over hjørnet og hænger lidt og ikke har lavet så mange point. Og så er der en Anders Thomsen, der lige har haft skud i den 3 hitseje træk, ikke? Som kan give lidt ind til sit hold. Og det er jo her, man skal holde hovedet koldt, ikke? Men det vil undre mig rigtig meget, hvis der ikke kommer noget taktisk spil fra dem nu. Det skal de næsten gøre, ikke? Vi ser også Hans Andersen lige nu. Vi kan selvfølgelig ikke lytte med på taktikken her, fordi der vil sikkert også være nogen i Fjeldstedslejren, der godt kunne tænke sig at høre, hvad Munkebo diskuterer lige nu. Så der var vi nok ikke lige så velkomne, tror jeg. Men man så i hvert fald Hans Andersen også inden og dirigere her, og det er jo hans opgave som holdleder, som rutineret her. Han skal ind, ikke bare løfte sig selv, men også at løfte holdet i sådan en situation her. Men mens der bliver gjort baneklar herude, vi har altså den lidt længere pause lige nu, ja, så kan vi også snuppe en lille pause, men vi er altså tilbage med denne her meget, meget spændende match. Det er kun 6 point, der skiller de to, der kan sættes taktisk reserve ind. Må ikke det sker lige efter pausen, det tror jeg. Så er vi tilbage på Fjeldsted Speedway Center, hvor vi altså har gang i denne her meget, meget spændende match mellem Fjeldsted og Munkebo. Fjeldsted lige nu foran med 6 point, og så ser vi altså en Anders Thomsen, som har været flyvende 10 point fra ham indtil nu. Meget godt kørt Anders Thomsen, ja. Han ligger ud med at lave et enkelt point i sit første heat, og så altså 3 heatsejre træk, ikke? Så jeg vil sige, det har været en super god match for ham indtil videre, hvis man skal se på det individuelle. Så, men der er meget mere at komme med efter, ikke? Så det blev en gyser lige ind til det allersidste heat, det tror jeg. Og så skal vi lige nævne, at Peter Killemann og Hans Andersen, som ligger på 6 point hver her, de har altså kørt et enkelt heat mindre end Anders Thomsen på det her tidspunkt. Men ellers synes jeg jo, den store historie indtil nu, Frederik Jacobsen. Ja, for søren. Han er godt kørende. Frederik Jacobsen har gjort det super godt. Der er ikke så meget at rafle om. Altså, han er, synes jeg, den, der har gjort det bedst, hvis man ser på, hvor de er henne af personligt nu i deres udvikling, ikke? Så ja, en lille Jason Jørgensen også, som er reservekører for Munkebo. Han har lavet to andenpladser, 4 point på 3 heat. Det er faktisk også ganske udmærket, synes jeg.
Men der, hvor der sker noget lige nu, når der er pause ude på banen, ja, det er jo altså nede i Ryttergården, hvor der er fuld gang i at få diskuteret taktikken på vej ind til heat nummer 10, som altså er det næste, vi skal opleve lige nu. Der er det de taktiske overvejelser, der er i spil. Ja, nede ved Janus Smilard, han går rundt og snakker lidt med kørende. Janus, du har mulighed for at lave en taktisk reserve. Er det noget, du har valgt at gøre? Nej, det gør vi ikke. Altså, vi har snakket om det, men vi vurderer, at det er bedre at gemme den lidt endnu. Vi vurderer, at det næste heat, det bliver meget, meget afgørende for matchens udfald. Vi skal have en 5-1'er i næste heat, ellers så er jeg bange for, at løbet er kørt. Men på den anden side, så er vi også nødt til at satse på, at Ulrik han kan komme med Hans rundt, og så køre den 5-1'er hjem. Fordi det regner, vi har muligheden for at tage Ulrik ud nu, og så måske sætte Anders ind. Men jeg vurderer det bedre at gemme Anders' ekstra heat til senere i matchen. Så det skal ikke være lige nu. Hvordan kan du så gå ind og sætte, du lige også snakket med Ulrik nu, og ligesom sætte ham op? Han har ikke scoret super godt i aften. Nej, det har han ikke, og han hopper og danser rundt derude. Jeg ved ikke, hvad det er, men altså, nu har vi ligesom gjort det, om det er klart, at hvis vi skal vinde i dag, og det er jo derfor, vi er her, så skal han præstere i næste heat. Det må vi se, man gør. Tak for det, Janus. Lad os lige gå videre herover, for her har vi en ny person i Munkebo. Anders Sækker, du var landstræner for ikke så lang tid siden. Så satte du op, fordi der var noget ballade omkring et udtalelsestævne. Og nu er du så i Munkebo. Hvorfor? Jamen det er, fordi jeg kan godt lide den her sport, og jeg synes ikke, jeg er færdig med den. Og så fik jeg et tilbud, og så sagde jeg ja tak til det. Du er så blevet sportschef. Hvad ligger der i den funktion? Ja, min primære opgave det er at sørge for at være med til at hjælpe med at sætte det hold, som kan vinde de matcher, vi skal ud og køre. Være med til at finde kørerne rundt omkring i Europa, de kører, som vi tror mest på, og så få dem ind til klubben og få skrevet en kontrakt, og så få det til at virke. Det er meget nyt, du er kommet til. Du er i gang i allerede med det samme. Er der nogle ting, du allerede nu kan gå og kigge på, du gerne vil justere på? Jamen, når jeg har været holdleder, det har været både på landshold, men jeg har også været holdleder før, det jeg kom ind i landstrænerfunktionen. Så jeg har jo nogle ting, som jeg synes, der er godt at gøre, og så sparer jeg lidt med Janus og med Henrik omkring, hvordan de griber tingene an, og med fysioterapeuter og så videre. Det får vi en masse god snak ud af. Hvad er det for nogle ting, som du sådan tænker, der skal justeres på i Munkebo? Jamen, lige nu ligger Munkebo sidst, så den første ting, vi skal have styr på, det er, at vi skal have nogle flere point, så vi kommer lidt op i toppen igen. Og sidste år var en Munkebo i guld, og det skulle vi jo gerne simpelthen, at vi kunne få det til at ske igen. Og hvordan gør I så det? Jamen, jeg tænker, at vi skal sørge for, at vi har de rigtige kører. Så skal vi måske træne lidt mere på hjemmebane, så vi er sikre på, at vi kender den rigtig godt. Og så må vi bare håbe på, at der er lidt held i sprøjten også. Det, du har set i aften, hvad synes du om det og de niveau, kørerne har vist? Jeg synes, at Munkebos hold præsterer godt. Der er lige et par steder, hvor vi falder igennem, og det må selvfølgelig ikke ske, fordi det er derfor, vi er bagud med 6 point nu her efter sidste heat, så det skal vi have en snak om, hvordan vi kommer videre derfra. Vi snakker lige med Janus Milard omkring, han ikke bruger en taktisk reserve endnu. Er det en korrekt beslutning, synes du? Det er ham, der er holdleder. Jeg synes, det er rigtig fint lige nu. Lad os vente og se, hvordan det går nu her. Nu får vi et godt heat, og må ikke vi så kan komme op og få kontakt igen. Lad os se på det. Tak for det, Anders. Kom. Altså, som jeg ser det, så er det noget at sætte stige ud i og lade være med at sætte den taktiske reserve ind nu, fordi, som vi også hører Janus Milard sige selv, vi skal have en 5-1'er, og uden at forklare Ulrik Østergaard, så er jeg altså nødt til lige at ridse op. 1-1-1 og 0 point har han lavet indtil nu. Nu skal han ud og blive nummer 2. Jo, det er fuldstændig rigtigt, men man kan sige, laver de en 5-1'er nu, så de 6 point bagefter nu, og det skal man være for at kunne bruge en taktisk, så hvis de går ud og laver en 5-1'er nu, så er de jo altså kun 2 point bagefter. Og så går det lidt tid, inden de kan bruge den her taktiske reserve igen. De skal imod væk være 6 point bagefter, så det er slet ikke sikkert, at de får muligheden for det igen. Så jeg skal ikke sidde klogere her, men det kan godt være, at de har valgt rigtigt det her, og håber måske på, at de er bagefter igen. Jeg ved ikke, hvad hans taktik er. Jeg havde nok valgt at smide den ind nu, fordi at, er man bagefter, og man har chancen, bum, så skal man tilbage i kampen, synes jeg. Så, men... jeg sidder ikke og siger, at det er rigtigt, det jeg siger, så, men det er det må helt vise her. Jeg synes bare, at den er ikke så nem at gå ud og lave en 5-1 her, fordi Frederik Jacobsen er godt kørende. Vi skal huske på, Hans Andersen har altså heller ikke vundet et heat endnu. Den stærkeste kører, som Munkebo har på nuværende tidspunkt, det er altså Anders Thomsen. Han er den eneste, der sådan rigtig har været op i front og vinde nogle heat for dem. Så... men lad os se. Ja, det kan være, vi tager fejl herfra, eller jeg gør. Så må jeg så også lige nævne, at Ulrik Østergaard har altså været ude mod Frederik Jacobsen en gang i aften. Og der var Frederik Jacobsen altså hittet, og Ulrik Østergaard blev nummer 3. Og i øvrigt, du er meget velkommen til at sidde og kloge dig. Det er jo faktisk derfor, vi har hyret dig jo. Det skal du bare. Ja, det er rigtigt. Ja, ja. Sådan er det. Men vi kan jo stå i en anden situation også. Det er jo, at hvis Frederik Jacobsen vinder det her heat her, så er de stadigvæk 6 point bagefter.
Og så kan de jo altså vælge at sætte en ind i det næste heat igen, ikke? Så der er lidt taktik i det her. Omvendt set, så kan man næsten sige for Fjeldstedets øjne om at gøre, så det bedste i det her for dem, det er egentlig, at de kun får 2 point i det heat her, fordi så kan de ikke sætte taktisk ind i det næste heat. Så ja, der er meget på spil her. Spændende. Det er det store taktiske spil, som foregår i ryttergården og i kulisserne, og det er sådan set indviklet nok. Det her, det er enkelt nok. Det er 4 mand, og så er det ud og få scoret nogle point, og det er altså Hans Andersen med hvid hjelmfarve, vi skal se i det her heat, Tonne Morten Risager med rød på bane nummer 2, med gul på bane 3. Der er det altså Ulrik Østergaard, og så er det Frederik Jacobsen på yderbanen med blå, den unge komet, som har været forrygende kørende indtil nu i aften. Det her heat, vi hørte Janus Millard sige det, det kan blive afgørende for, om Munkebo kan komme tilbage i det her. Munkebo kørende altså med hvid og gul. Hans Andersen, Ulrik Østergaard, skal ud og gøre det for Munkebo. Men lad os lige fastslå, det er ikke overstået, selvom de ikke gør det, men nej, så får de det svært. Og der er 5 heat endnu, så der kan altså nå at ske rigtig meget. Hans Andersen tager starten. Ulrik Østergaard prøver at lukke indenom. Lad os se, om han kommer ud og får lukket. Ulrik Østergaard, lige nu har de scenariet, som de gerne vil have det, Munkebo. De ligger 1 og 2. Og ja, så er der jo ingen grund til at sætte taktisk reserve ind. Hvis man bare kan sige til Ulrik Østergaard, hey, du skal køre stærkt, så gør han det. 100%, og det, man kan sige, det mentale del kan være med til at vende hele situationen nu for Munkebo. Ikke? De laver en 5-1-sejr, som det ser ud lige nu. Så må vi også sige fuld kanon til Ulrik Østergaard, men også til Hans Andersen, at han lige trækker det lange strå her og sætter sig i front. Ser rigtig godt ud for Munkebo her på vej mod en 5-1'er. Hans Andersen i spidsen, Ulrik Østergaard derefter. Så er det Frederik Jacobsen og Morten Risager som nummer 3 og 4. Det var det helt rigtige tidspunkt for Munkebo at hive det her frem. Hans Andersen, 3 point. Ulrik Østergaard, 2 point. Frederik Jacobsen 1. Ikke nogen til Morten Risager. Det var lige det, de skulle bruge for at komme tilbage. Jo. Flot, og det er godt taktisk spil af Munkebo. Ja, men det var også det, vi sagde. Der er ingen grund til at sætte en reserve ind. Nej, nu kan jeg ikke huske det. Nej, men den virkede for dem, den her. Fuld respekt for det. Hans Andersen i den hvide kanon god start. Afsted kører han lige op med Risager, som er godt og smart, fordi at så er der plads til Ulrik Østergaard, hans holdkammerat. Og Hans Andersen, han fornemmer det hele. Han er erfaren. Han kører den ned, laver starten, og så prøver at lægge mærke til her. Morten Risager er godt med i starten, men Hans Andersen er godt klar over, at hvis jeg skal Ulrik med, så skal jeg lige lidt op i banen med Morten Risager og Frederik Jacobsen for den sags skyld. Og så laver jeg et kæmpe stort hul til min holdkammerat, der kommer ind på inderbanen. Fantastisk godt kørt. Hans Andersen, et nøgleheat for jer, som er ud og vinder rent. Hvordan var taktikken lagt der? Jamen, vi skal vinde det der, hvis vi skal have en chance for at vinde i dag. Så ikke noget ondt om dem. De andre kører, men på papir, så er vi stærkere i det hit der. Og som sagt, havde vi ikke vundet det hit der, så havde det været game over allerede. Men altså, er vi ikke flere hit tilbage, og nu er vi tilbage med en chance, så vi kan håbe, at Fjeldsted måske lige kører lidt i vejen for en anden og ikke får en 5-meter her. Du har ikke selv vundet før det her heat. Er du begyndt at finde den ud nu, føler du? Ikke helt. Som man ser på godt dansk, det er til at lukke op og skide i, sådan som jeg har kørt indtil videre. Men jeg ved ikke. Det er ikke far nok. Jeg spinder meget rundt ude på vejen. Jeg vil gerne have den til at køre fremad. Det går ikke op i hjulspænd. Tak for det. Super. Ja, det var da sådan en forholdsvis klar besked fra Hans Andersen, vil jeg sige. På vej ind til heat 11, og der får vi altså det omvendte setup. Lige her, der havde vi altså Munkebos 2 på papiret, i hvert fald nummer 1 og 2 mod nummer 4 og 5 fra Fjeldsted. Nu er det Fjeldsteds nummer 1 og 2 mod nummer 4 og 5 fra Munkebo. Og det er Nikolaj Busk på inderbanen med den røde hjelmfarve, så er det med hvid Jason Jørgensen på bane nummer 2. Det er med blå Peter Killemann på bane nummer 3, og så er det Jesper Scharf på yderbanen med gul. Og det er jo igen et af de her helt, hvor man siger, jamen på papiret, så skal det være 5 meter til Fjeldsted. Det er det jo, og lige nok, som Hans Andersen sagde før også, at heat nummer 10 og heat nummer 11 her, jamen der har man et stærkt mandskab for det ene hold imod det andet, så den skal sidde lige skabet. Men det blev et spændende heat det her, og hvis Fjeldsted med Peter Killemann og Nikolaj Busch laver en heat-sejr nu, jamen, så er vi jo i den samme situation igen. Så er de jo 6 point foran. Og
Og det er de to Fjeldstad-kører, der kommer bedst ud af starten. Ja, det er fremragende kørt af Nicolaj Busch, det der. Peter Kildemand lægger sig ind på indersiden af ham nu. Kører helt ind og kigger lige over skulderen der, skal se, om han har hans makker med. Og så skifter de faktisk position nu. Jesper Scharf presser hårdt. Ja, det gør han. Ej, det er godt kørt, det der Jesper Scharf. Det er faktisk... Og hvad så? Kan han gå helt op? Ja, det kan han. Ej, han kommer hurtigt tilbage igen. Kildemand svarer tilbage. Han havde lurt den der Kildemand, men det der Jesper Scharf der, hold op. Ej, hvor kører de tæt. Det er Nicolaj Busch og Jesper Scharf. Ja. Jesper Scharf, han har fået blod på tanden lige pludselig. Hold nu op. Sidste sving. Peter Kildemand vinder, men Jesper Scharf kommer ind og tager to meget, meget vigtige point. Ja, så er det Nicolaj Busch, der tager et enkelt. Godt kørt af Scharf. Den er ikke nem, når man har begge modstanderne foran, der kan ligge og brede. Nej. Det var Jesper Scharf. Det var rigtig, rigtig godt hit af ham der. Her har vi så starten med Nicolaj Busch. Fjeldstedkøren i den røde hjelmfarve laver en drøn god start. Og har faktisk Peter Kildemand, han er ikke helt med i starten, Kildemand, men drifter op i banen der, op og markerer på Jesper Scharf. Og så fører de to Fjeldstedkører faktisk fremragende, men jeg tror, det kommer lidt bag på dem, at Jesper Scharf, han kom så hurtigt og spolerede det. Her har vi så indgangen af sidste sving, hvor faktisk Jesper Scharf har kørt forbi Peter Kildemand. Og så er der bare kontakt der i svinget mellem de to kører. Lad os komme ned og høre fra Jesper Scharf. Jesper Scharf, lykønsninger. Ja. Det er vigtigt hit. Det er det, ja. Nu har jeg gjort det dårligt hele dagen i dag, så er det meget ret lige at gå ud og så vise, at jeg er en speedo-kører. Du var tæt på at ryge helt op foran og holde førstepladsen derop. Hvordan er kampen mod Kildemand? Ja, tæt på. Det er jo ikke godt nok, så... Altså... Ja. Så jeg satser, og det byder sig en lille smule, men... Jeg trækker ikke det længste strå, det gjorde Kildemand, så... Det er sgu godt nok. Vi har snakket meget om de her vigtige små sejre i kampen. Ikke? Altså, det er jo ikke mange point, det er jo ikke en hitsejr, men det er alligevel vigtigt. Hvordan er det at være afgørende på den måde? Jamen, nu løber det ikke kørt endnu. Jeg ved faktisk slet ikke resultatet, men det kan godt være, at vi ligger bagud, eller vi er foran. Det ved jeg faktisk slet ikke. Vi ligger stadigvæk bagud. Okay, men det er dejligt at have noget at sige. Det er et hårdt følge i dag, ja. Tak for det. Selv tak. Her har vi lige starten igen på hit nummer 11. Ja, Jesper Scharf i den gule, der, han er jo faktisk næsten så langt ud, man skal betale for at komme ind igen i første sving der. Men jeg synes, det var fedt at se den måde, han kæmpede på. Og det er altså ligesom om, at det der Munkebo-hold, de har virkelig fået banket sig selv sammen dernede og lader til at have en god stemning. Så... Nu er de kun 4 point efter Fjeldsted. De har lige hentet lidt point her med 3 hits tilbage. Altså vi har hit 12 lige om lidt, som er det sidste nomineret. Og så de sidste 2 nomineringshit kommer så efterfølgende. Ikke? Så lad os se. Her igen samling i Munkebo-lejren. Og de har altså været bagud hele aften, men de bliver ved at holde fast. Altså Fjeldsted får ikke lov til at slippe væk, så de ligesom kan afgøre matchen. Altså de... Munkebo, de bliver ved med at blive der, hvor de har muligheden. De er sådan den der lidt irriterende sten i skoen fra Fjeldsted. Man kan ikke rigtig slippe af med den. Det er det jo. Det er det. Så vi jo så også at Andersen før med en heatsejr, ikke? Den første heatsejr, han lavede i aften. Så man kan sige, det er også vel meget, meget afgørende for holdene, at deres A-kører, altså kategoriseres som A-kører, hvor du kun kan have en på holdet hver gang, at de kan lave nogle point, ikke? Lige nu er det uafgjort mellem Peter Kildemand og Hans Andersen. De to A-kører, de har lavet 9 point hver. Der står 6 her på vores grafik, men de er altså kommet op på 9 point hver. Og det er jo det der, vi snakkede om på et tidligere tidspunkt. Ikke? Altså A-kørerne har det med sådan at udligne hinanden mere eller mindre, i hvert fald plus minus et enkelt eller 2 point. Ikke? Og så er det faktisk tit nogle af de lidt mindre navne på holdet, som kommer til at gøre den store forskel. Men nu får vi altså de to i direkte duel igen. Peter Kildemand og Hans Andersen skal vi se mod hinanden i heat nummer 12.
når de er færdige med at gøre banen klar til det her. Og så er det altså med Patrick Hougaard og Anders Thomsen, som de to andre kører i hit nummer 12. Så er der altså lagt i kakkelovnen. Det må vi sige. Det er ikke for sjov. Nej, det er det absolut ikke. Det er en tæt kamp. De har sagt hele dagen, at det ville blive. Hvordan ser du afslutningen? De er meget afgørende sidste hits. Ja, men rigtig meget, tror jeg, afhænger af det hit, der kommer nu. Det er fandme vigtigt, at vi skulle helst have... Jamen altså, kommer vi bare i plus for 4-2 her, så er det okay. Men altså, vi skal i hvert fald ikke se mere til. Nu har vi lige gjort, hvad vi kunne for at bringe dem helt ind i kampen igen. Det er kraftedeme dumt. Så nu har vi sgu lidt at bevise igen. Hvordan er det at stå som holdleder og kigge på det afgørende hit, som lige var før, hvor vi så Jesper Scharf lige stjæle et par vigtige point? Jamen, ja, det er pisse irriterende jo. Altså, nu har jeg aldrig været speeder og køre heldigvis, fordi hvis jeg havde været det, så ville jeg da nok flippe helt ud over, at jeg ikke... altså, så ville jeg jo stå med den følelse af, at det havde jeg gjort anderledes. Nu kan man sige, at jeg kan heldigvis ikke køre 4 omgange uden at brække 3 ben eller et eller andet lignende, så... Men det er da pisse frustrerende at stå og se på. Når det nu er så afgørende, som du siger, det her næste heat, hvordan går du så og dunker din kører i ryggen og siger, at nu skal det fandme være? Jamen, det er lidt forskelligt. Nogle, de skal have et ordentligt, du ved, sådan... skidball er det ord på dansk, og nogle, de skal klappes lidt på ryggen. Det er jo sådan, det er jo ligesom med så mange andre med børn, altså man kan ikke behandle alle ens, eller det kan man godt, men det får man ikke det bedste ud af, tror jeg ikke på. Så jeg prøver sådan at tage dem på den måde, så hvor jeg tror, de er bedst. Hvis vi lige snakker om måden, de holder på, fordi ned ved Munkebo, der holder 1, 2, 3, 4, 5. Det gør du ikke her, du har din holdkaptajn i midten her. Hvorfor? Jamen det er, fordi han er vores holdkaptajn, og det er også, betyder også, at det er ham, der ligesom, det er ham, der er, ikke man skal kalde min forlængede arm, det er ligesom ham, der har rutinen, det er ham, der hører hjemme her, det er ham, der har kørt flest omgang. Så hvis han skal kunne give noget til alle, så vil det være helt åndsfærdigt at placere ham i enden, hvor han ikke kommer i nærheden af de andre op. Så derfor har vi gjort meget ud af at prøve at finde nogen, hvor vi ved, nogle mekanikere, der er helt styr på det. Så har vi prøvet at sætte dem sammen med nogen, som er lidt mindre rutineret, for at vi kan få mest, altså vi kan få det mest ud af alles kompetencer. Det er ligesom tanken bag det, som vi har gjort her. Nu begynder motoren at starte. Et vigtigt helt venter. Tak for det, Morten. Tak. Ja, det er et meget, meget vigtigt hit, der venter. Vi ser altså her bare 4 point mellem de to mandskaber, og det er altså bare et enkelt hit, som man tager med en 1-2'er, så er det 5-1, og så er der udlignet for Munkebo. Men det kan også godt blive svært, for det er altså Peter Kildemand, Patrick Hougaard, som repræsenterer Fjeldsted, Hans Andersen og Anders Thomsen, som skal ud for Munkebo. Og det er altså sådan et hit, hvor man kan sige om alle fire, at de kan godt vinde det her hit, hvis de rammer det. I billedet Patrick Hougaard, som altså starter ude på yderbanen. Hans Andersen starter på bane 3 med den gule. Peter Kildemand med rød på bane nummer 2, og på inderbanen er det Anders Thomsen. Og det her, det er jo nok de fire stærkeste på papir her i aften. Det er der ingen tvivl om. Det blev et herreheat. Patrick Hougaard, Fjeldstedkøren lige vender en gang. Skal lige have lidt styr på nerverne, eller hvad der skal, lige en ekstra prøvestart til. Ja, der skal lige justeres en lille smule, tror jeg. Og det vi ser her, det er, at der bliver lige skruet lidt på koblingen, tror jeg det er. Der kan man så justere den lidt ind, hvis den skal være lidt mere aggressiv og springe lidt mere. Så det har han lige følt for, Hougaard. Ja, man ser det jo ofte, de her kører, som lige de sidste sekunder lige skal have skruet på et eller andet. Injustering her. Hans Andersen, Munkebo-køren, er lige frigangen i koblingen, og det er jo små marginaler. Jamen, den skal køre lige så snart, man slipper koblingsgrebet. Anders Thomsen, Peter Kildemand, Hans Andersen, Patrick Hougaard. Velkommen til heat nummer 12. Og det er Anders Thomsen, der tager den på inderbanen, men der er god fart på Peter Kildemand også. Nu kommer Hans Andersen. Ja, Anders Thomsen i front. Kildemand godt op i banen der. Anders Thomsen stadigvæk i front, og nu kommer Patrick Hougaard på inderbanen. Patrick Hougaard, Hans Andersen ned på den sidste plads. Uha, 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 han er hurtigt ude, Anders Thomsen. I flot stil.
Og det er Patrick Hougaard, der presser hårdest på ham lige nu. Men de er også under pres, de to Fjeldstad-kører. Er Hans Andersen på fjerdepladsen, der meget gerne vil ind. Prøver helt inden nu, Hans Andersen. Ja, Peter Kildemand nede på en tredje plads. Har lige slipset ind til inderbanen og har godt fundet ud af, det er meget, meget vigtigt, han får et point og holder Hans Andersen bag ved sig. En omgang tilbage. Og lige nu ligner det her altså en uafgjort 3-3. Ja, det er fremragende kørt, det der Anders Thomsen. Hold da om, det er flot. Han er flyvende i dag, Anders Thomsen. Her kører han over stregen til endnu en heatsejr. Hold nu op. Patrick Hougaard bliver nummer 2. Kildemand nummer 3. Og Hans Andersen nummer 4. Skuffende for Munkebo-kaptajnen, at han ikke får sat noget på kontoen i det her heat. Så fik vi afviklet det 12. heat, det gjorde. Og det fortæller altså også noget om jævnbyrdigheden. Det gør det. Inden for bane 1 er Anders Thomsen en flyvende start der. Og så styrer han egentlig bare heatet der. Peter Kildemand, prøv at se den røde hjelmfarve. Rykker godt med fart på indgangen og sving, der prøver at gå langt ud i banen der. Er for langt ude. Anders Thomsen er lige op og markerer. Godt kørt Anders Thomsen der i det sving der. Det var faktisk der, hvor han satte det hele på plads. Men prøv lige at se der, hvordan hans forhjul, det hænger op i luften. Anders Thomsen nede i første sving. Meget, meget, meget flot kørsel. Anders Thomsen, du skal selvfølgelig have dit grej af, men det er du ikke så hurtigt til, som du er på banen. Du er flyvende i øjeblikket, Anders. Hvordan, hvad er du har løst gåden på? Jamen, jeg har haft et bøvl med motor. Haft rigtig meget bøvl med mit team. Har desværre en mekaniker, der blev syg også, som jeg har haft rigtig meget glæde af. Haft rigtig godt pustik og har hjulpet mig pisse meget. Men forhåbentlig så kommer han snart tilbage. Jamen så kører jeg på en ny motor i dag. Jeg har sgu haft et bøvl med motor. Det kører. Vi har fundet noget, der virker, og det kører pisse stærkt og laver starter. Og det har manglet i går. Den motor fungerer rigtig, rigtig godt, men I er jo stadigvæk bagefter Fjeldsted. Hvordan tror du, I sådan skal håndtere situationen for at hente dem? Jamen bevare roen, ikke? Vi alle sammen, vi har fundet noget setup, der render stærkt nu. Jeg laver lige en lille smule arm, så jeg lige har lidt mere go ud i hjørnerne. Men altså, jeg tror stærkt, at vi har en chance nu til, at vi kan gøre det. Så. Tak for det. Selv tak. Ja, chancen, den er der i hvert fald i den grad endnu. De er altså kun 4 point efter. Og kan altså sagtens nå det i de sidste to heat, eller sagtens og sagtens, det bliver sådan set svært nok, men det kan i hvert fald lade sig gøre. Og i heat nummer 13, ja, der skal vi altså se. Det bliver Anders Thomsen og Hans Andersen igen for Munkebo. Og så tror jeg, at det bliver, så er det nummer 2 og 4 på pointscoringen for Nej, altså, Fjeldsted. Ja, umiddelbart, så er det jo, det er jo de to høje scorerne, ikke, som skal køre i 14 på hver hold af. Ja, kaptajn Peter Kildemand, I foran med 4 point inden de sidste to afgørende heats. Tror du, de kan holde den? Det kan vi. Selvfølgelig kan vi holde den. Det bliver svært, og de begynder at score hårdt på nu, men jeg tror selvfølgelig, vi kan holde den, og det kan vi. Det skal vi. De kommer hårdt ud, siger du. Hvordan kan I mærke det på banen? Jamen altså, de begynder at finde at sætte op derude med cyklerne og køre rigtig stærkt også. Og ja, de begynder at vinde nogle flere hit, og det skulle vi gerne tage frem de sidste par stykker nu. Og hvordan gør I så det? Lave starten og vinde. Tak for det. Så, ja, lave starten og vinde. Det er opskriften, og det er vel ikke så svært i hvert fald at lægge taktikken på det. Det er lidt sværere at gå ud og gøre det. En Kildemand har vist stærke takter i aften, men det kneb lidt i det her heat, hvor det altså kun blev til en tredjeplads i heat nummer 12. 10 point har han lavet indtil nu. Men der er ikke noget, der er afgjort endnu i den her match i aften, og det er ja, en dobbeltsejr nu i heat 13 til Munkebo, jamen, så står det lige til det sidste hit, så har vi godt nok spænding for alle pengene, kan man sige. Så det, der glæder mig rigtig meget at se i aften, det er jo, at Anders Thomsen, han gør det så godt. Især en optakt og selvtillidsmæssigt for ham, det op til Grand Prix her i Horsens på lørdag, hvor han er wildcard kører, ikke? Her er vi nede i Peter-området, hvor vi ser, det er Peter Kildemands mekaniker, hans to polske mekanikere, der arbejder i døgndrift, han har sagt, der er lige ved at lave de fine justeringer her til Kildemands sidste heat. Så det vi
ser, det er, at der blev sat nyt hjul i, der sat kæden blev smurt, og både en forkæde og en bagkæde sidder der på sådan en Speedway-cykel her. Så det er marginalerne på sådan en racercykel her, der giver det sidste. Marginaler på racercykel, bliver der sagt fra kommentatoren, men det er også marginaler fra din side. Du har et lille regnestykke, du skal gøre op, og nogle valg, du skal foretage. Hvordan har du valgt? Ja, men jeg tror jeg er nok gået imod, hvad sådan sund fornuft siger. Jeg har egentlig prøvet jeg kunne vælge mellem Frederik og Patrick i hele 14, og jeg tror egentlig, jeg prøver at skyde Patrick i hele 13, for så skal ham og Nikolaj gå ud og afgøre det. Og så skal Peter være god nok til i hvert fald at lave den heat race sidste hit, hvis der fra banen 1. Så tror du, din plan der virker og lykkes? Det håber jeg fandme. Ellers er jeg på den jo. Vi kan se dommeren hive i det, du skal ud og aflevere noget papir. Ja. Tak for det, morgen. Ja, altså de taktiske overvejelser fra Morten Svendsen, Fjeldsteds manager. Man kan godt se, at også når man ligesom ser på intensiteten på ham, der er altså ikke noget, der er afgjort her endnu. Nej, langt fra. Der er ikke noget, der er afgjort, før det sidste ternede flag er vist. Sådan er det i motorsport og heldigvis også i mange andre sportsgrene. Her kan vi så se stillingen 38 point til Fjeldsted og Munkebo på 34 point, så det er meget, meget, meget tæt stadigvæk. Og så er de individuelle scores, som vi kan se. Anders Thomsen i store form. Du har også lige snakket med kørerne og ligesom forklaret dem, hvad der skal ske. Hvad skal der ske? Ja, nu skal vi helst hente de fire point, vi er bagud i de sidste to heat. Og det vurderer jeg faktisk godt, vi kan. Jeg synes, at vi her til sidst i matchen kører bedre end Fjeldsted. Det gjorde vi ikke til at starte på, og det er også derfor, vi er bagud. Men de sidste 2, 3, 4, 5 heat, der synes jeg, vi er bedre end dem. Så nu håber jeg, det holder her til sidst, og så vi kan hente de fire point. Hvordan ligger du ud med kørerne nu her? Jamen her i 13, der kører vi med Jesper og med Ulrik. Og så i 14, der kører vi med Hans og Anders. Og den plan, hvordan tror du, hvad er håbet på det? Hvad skal I give af point? Jamen altså, håbet er, at vi i hvert fald kan trække den helt ud til en sidste hit afgørelse. Og det har vi også lige snakket om, at de skal kraftedeme ikke ud og fuck det op nu, og så sætte det hele over styr. At det er simpelthen forhåndsvagt. Vi er så tæt på nu at vinde her i Fjeldsted, og det vil jo være første gang, at vi vinder her, så det vil jo være fantastisk for os. Så nu skal den bare have. Nu skal den fandme være der. Jeg kan måske mærke på jer, at I ligger sidst. Jeg ved godt, at I ikke har lige så mange løb som de andre, men I ligger sidst. Der bliver brugt nogle hårde vendinger lige nu. Nej, det gør der ikke, fordi det havde været fuldstændig det samme, om vi havde ligget nummer 1 eller nummer sidst lige nu. Altså, vi tænker ikke på tabellen lige nu. Lige nu der handler det om at vinde her i Fjeldsted. Dagens match. Og så er det sådan lige meget, om vi er i Fjeldsted, eller hvor vi er henne, om det er Fyn, eller Jylland, eller Sjælland. Altså, det her det er en udematch, og vi skal vinde. Men vi vil selvfølgelig rigtig gerne vinde her i Fjeldsted, fordi det er lokalopgør, og vi har ikke vundet her før. Så det vil vi rigtig gerne. Lad os se, om det lykkes. Tak for det. Han er også blevet lidt skarpere i retorikken, Janus Millar, i løbet af aftenen her. Adrenalinen kommer jo lidt op og ringen, ikke? Men jeg vil jo godt give ham ret. Jeg synes, Munkebo har været bedre i den sidste halvdel her. Det er ligesom om, at altså, vi får en Jesper Scheifer. Han kommer jo lige pludselig ind i kampen, ikke? Og laver nogle gode heat og op og kører forbi Peter Kildemann på sidste omgang. Respekt for det, Anders Thomsen. Han har vundet de sidste fire heat af sine. Hans Andersen havde en heat-sejr før. Godt nok lavede han lige 0, men det er spændende det her. Så det her heat 13 her, det fortæller jo alt om, hvad vi går ind til. Fordi i dødt løb nu her, så kan en dobbeltsejr, skal de jo så have Munkebo i det sidste. For bare for uafgjort, ikke? Så vi må se, hvad der sker. Ja, og uafgjort, det er jo i hvert fald kravet til Munkebo i det her heat, hvis de stadig skal holde liv i forhåbningerne. Går de ud og taber 5-1, ja, så er det altså overstået, så har de tabt. Men dermed, hvis det nu skulle ske, er det altså ikke ligegyldigt med heat nummer 14 alligevel. Fordi man kører jo altså det her system i Superligaen, hvor der er et bonuspoint på spil. Og det vil sige, når de her to klubber mødes i den omvendte match, så tager man efter matchen pointene fra begge matcher og ligger sammen. Og dem, der så sammenlagt har vundet, de får et ekstra point. Så selv hvis man skal tabe, så er det i hvert fald vigtigt, at man ikke taber ret stort. Og man får 2 point for en sejr. Og hvis man kører uafgjort, så får man 1 point hver. Og så som du siger, så er der selvfølgelig home and away bonuspointen, som er afgørende. Og det har en kæmpe stor betydning i hele ligaen gennem sæsonen. Så bliver det spændende at se, om
Den gode Morten Svendsen, holdlederen for Fjeldsted, har truffet den rigtige beslutning med at sætte Patrick Hougaard ind i heat 13 her. Og 13. heats bliver præsenteret i samarbejde med advokatfirmaet Martin Justesen i Middelfart. Her har vi altså line-uppet med Patrick Hougaard, Frederik Jacobsen, Ulrik Østergaard og Jesper Schaff. Og det er altså Ulrik Østergaard, som starter på bane 1 i den hvide hjelmfarve. Og så har vi så Nikolaj Blusk, som er på bane 2 for Fjeldsted i den røde hjelmfarve. Og så på bane 3 i den gule er det Jesper Schaff. Og så altså for hjemmeholdet Fjeldsted har vi lige præcis manden i billedet her, Patrick Hougaard, der starter på bane 4 nærmest barrieren. Og det er jo selvfølgelig det er lidt, når det går så hurtigt her med lodtrækningen nede i pitområdet, er det lidt svært lige for at få det grafiske med på billedet. Her har vi så Fjeldsteds holdleder. Det koger nok lidt ned i træskoene, tror du ikke? Jo, det vil jeg gætte på, det gør. Det koger nok rigtig meget i træskoene. Så kører vi. Og så altså Patrick Hougaard på en tredje plads. Jesper Scheif er på en sidste plads. Og så må vi jo konstatere, at der er stadigvæk lang vej endnu, men hvis det holder sådan her hjem, jamen så har Fjeldsted altså vundet den her match. Fordi de henter to point her. Hvor han kæmper med det, Scheif. Han kæmper rigtig, rigtig hårdt. Det må vi sige. Hatten af for det. Hougaard har ikke lige den fart i aften, som han plejer at have, synes jeg. Men kører en vigtig point hjem her, hvis han holder den. Han kommer godt nok tættere og tættere op på Ulrik Østergaard. Nikolaj Busk blev matchvinderen her for Fjeldsted i flot kørsel. Ja, det er rigtig, rigtig stærkt. Det bliver altså Fjeldsted, der vinder i hjemmematchen her med en 4-2'er her. Men hvor stort, det skal vi have svaret på i heat nummer 14, det er et rigtig, rigtig stærkt indsats af Nikolaj Busk. I en vindertid, der hed 59,0, så var der en 4-2-sejr til Team Fjeldsted i det, at Nikolaj Busk Jacobsen fra Pladsgaard fra en vinsen, han får 3 point til kontoen og holdet. Så var der 2 point til gæsternes Ulrik Østergaard. Der var et enkelt point til Patrick Hougaard og den sidste kører i dette heat. Denne gang lykkedes det altså ikke for Jesper Schaff at komme op. Kæmpet hårdt for det. Men det blev altså en nuller til ham. Og dermed har vi altså stillingen 42-36 inden det sidste heat. Det kan man ikke hente. Og der er også punch der til Nikolaj Busk. Velfortjent, synes jeg. Faktisk synes jeg, han har en ganske, ganske fornuftig aften. Nikolaj Busk Jacobsen, en vigtig, vigtig sejr. Tillykke med den endelige slutsejr over Munkebo her. Jo tak, jo tak. Ja, det var, jeg fik lavet en god start og fik lukket ham med det samme, og så nu har vi lavet lidt cock-ups ind imellem. Så det var på tide, vi fik ændret på det. Og den her sejr, hvor meget betyder den for dig og jer her i Fjeldsted at slå de her rivaler fra Munkebo? Den betyder jo selvfølgelig en hel del, men alligevel, det er et løb ligesom alle andre, og vi skal jo helst vinde dem alle sammen på hjemmebane. Jeg synes, det har været lidt for tæt i dag. Jeg kunne godt bruge nogle flere pointer. Vi var lidt længere fremme i forhold til, når vi skal møde dem ude. Okay, så får de sidste pointe og lige se, om vi kan skabe lidt mere afstand. Tak for det. Jo, tak. Ja, det hører vi der altså også. Det er altså et stort tema med det her ekstra bonuspoint, man kan vinde. Og derfor fint nok, at Fjeldsted har vundet. Det er der ingen tvivl om, at de er rigtig godt tilfreds med. Men det betyder altså ikke, at de bare går ind og smider det sidste heat her. Der skal så meget på bogen som overhovedet muligt. Det er jo et point, ikke? Det er det samme som at få uafgjort i en match 6, så det har en kæmpe betydning.
Peter Kildemand i den røde hjelmfarve, han starter altså på bane 1 for hjemmeholdet i det sidste heat her, heat 14. Superheatet kan vi godt kalde det. Hvis det er okay med jer, så gør vi det. Hans Andersen i hvid hjelmfarve for Munkebo holder på bane 2. Og så har vi så Frederik Jakobsen, som er kommet ud med de store drenge her. Superstar vil jeg næsten kalde ham her. Det er altså bare flot sin første sæson i Superligaen, og så være med her op mod de drenge her. Og så ude på bane 4, her er han, mine damer og herrer. Sæt jer godt ned, eller rejs jer op og læg kaffe fra jer. Anders Thomsen, 13 point indtil nu. Bum, i aften. Ja, han har kun sat point til sit første heat, og så har han vundet de sidste 4. Så må den ikke, at der bliver kamp til stregen her. Jeg tror, Peter Kildemand gerne lige vil markere, hvad der skal ske på lørdag til Grand Prix i Horsens. For der mødes de to igen. Ja, ja, det gør han. Han skal stå tidligere op. Jeg synes, han er gået godt, Anders Thomsen. Ja. Så gik start. Og det er Kildemand, der tager den fra inderbanen. Hans Andersen følger godt med. Anders Thomsen er altså sidst lige nu med en Kildemand i front. Hans Andersen prøver med en smart manøvre. Oj. Han presser hårdt på, og Anders Thomsen presser også hårdt på. Hold på Frederik Jakobsen. Hans Andersen i front. Kildemand tror. Ej, hvor er det godt, Hans Andersen. Ja, det er fantastisk godt kørt, Hans Andersen. Giver ham lige et puff. Og han er godt op foran Peter Kildemand. Og han faktisk øger forspringen til ham. Og tager ikke fejl af Frederik Jakobsen. Nu kommer Anders Thomsen. Ja, Frederik Jakobsen blev forbikørt der. En omgang tilbage. Hans Andersen ser ud til at løbe med sejren. Kildemand kan ikke nå op til ham. Anders Thomsen presser op fra tredjepladsen af. Har god fart på cyklen lige nu, men der er kun lige de her på sving tilbage. Og det er ikke nok til Anders Thomsen. Hans Andersen vinder foran Peter Kildemand, Anders Thomsen på tredjepladsen. Og så blev det altså unge Frederik Jakobsen, der måtte indkassere et 0 i det her barske selskab. Men der så vi jo Hans Andersen, som når han er bedst. Det gjorde vi, og Peter Kildemand åbner lige en lille mulighed for ham der, og så var han der, Hans Andersen. Så afsted kører de. Hans Andersen ud for bane 2 i den hvide hjelmfarve. Kildemand har styr på det her og fører ind i indgangen af svinget her. Hans Andersen prøver at køre op i banen, hvilket er rigtig smart, og så vender han, som han er kendt for og dygtig til. Og der kommer han lige op, og lige op og markerer Peter Kildemand. Og der var sådan set ikke så meget at rafle om. Hans Andersen var bare den bedste i den her duel i blandt de to her. Vi har nu slutresultatet af aftenens speedway. Og det ender altså 44-40 til Fjeldsted. Hans Andersen, du står og ryster lidt på hovedet. Du har lige vundet og ryster på hovedet. Ja, det er for dårligt. Det er ligesom i fredags, det er det kan gælde, når vi kommer i gang i sidste hit. Så jeg er nødt til at tæve mig selv lidt indvendigt, fordi at, jamen, som sagt, det er for dårligt, jeg skal præstere bedre. Og ikke noget under Peter, han er Grand Prix-kører, men han er ikke uslåelig, og føler, at jeg har mere fart, men det er simpelthen for dårligt, at jeg ikke får den sat op bedre inden. Men du går så ud og vinder det her sidste hit, og virkelig kæmper for at hive de sidste pointe hjem, så I har en chance i returkampen. Ja. Skal jeg også vinde et hit, jo. Ja. Som sagt, vi snakker hunde ret tidligere, ikke? Den er ikke ret god lige nu, jeg tror Peter han fører, så det er lidt træls, men igen, jeg slutter af og vinder det sidste helt rimelig okay, men igen, jeg er skuffet, du ved, det er for dårligt. Jeg skal være bedre. Jeg har jo trods alt kørt et par år efterhånden. I taber med 4 point. Hvor ser du, I mistede de 4 point? Det er... Vi kommer lidt for sent i gang på de lavere pladser i dag, ikke? Marcel inklusiv laver alligevel lidt point, men laver ikke nok. Men ja, det er en holdindsats, og... Og igen, ja, vi kommer i gang til sidst, men 4 point, jamen det er okay fjælste, vi kører morgen, når vi kører ud ved os i Munkebo. Hvordan har det været som holdkaptajn at gå og prøve at løfte holdet her, for I var jo under pres fra start, som du siger? Ja, vi var under pres fra starten af, og skal man sige, jamen jeg skulle prøve at løfte holdet, men jeg skulle altså også løfte mig selv, fordi at, som sagt, det var ikke tilfredsstillende indsats for mig selv, og igen, ja. Jeg hjælper ikke at skille ud på de andre, når man ikke selv kan ud og vise vejen, så det var lidt op ad bakke, men jeg slutter af okay. I må tage den i Munkebo. Tak for det. Jo, selv tak. Kan jeg da opfordre til, at I følger vores
Ja, det er jo det, der er tilbage. Og tage med hjem fra Munkebo, når nu ikke de får nogen point med hjem, så er det jo inden for, hvad kan man sige, sådan den realistiske marked, når hjemmebanen lige pludselig hedder Munkebo. De er inden for rækkevidde, som du siger. Ja, det er det. Men jeg synes også, at tegnsvarer han, så det er jo selvfølgelig klart, de kunne ikke nå at vinde matchen her, men han går alligevel ud og som kaptajn og vinder den sidste her, ikke? Og jeg giver ham fuldstændig ret. Altså, hans egen præstation var jo på det middel. Den skulle lige have været en tak bedre. End han gjorde, men jeg synes, han viste god takt til ham sidst. Men ellers er det jo en holdpræstation, og man kan sige, hvis vi ser samlet det her, så Fjeldsted, de vandt nok matchen i starten af løbet, og Munkebo kom godt igen og lavede noget spænding for os her til sidst, ikke? Men ja, det var ikke lige, det var for sent, de kom i gang. Fra en skuffet holdkaptajn, som trods alt vandt, til en, jeg går ud og er glad og bliver slået af Hans Andersen. Hvordan har du det nu, efter du tabt, men alligevel har vundet kampen? Jo, men det er rigtigt. Det er vigtigt, at holdet vinder, og det er det, vi gør i dag. Ikke så komfortabel sejr, som vi egentlig kunne have gjort det. Vi lavede nogle småfejl undervejs, og inklusive mig selv kører snoren. Men det er, hvad der sker, og ja, vi kommer ud, vi vinder, det er vigtigt. Den her kamp, I sagde på forhånd, det bliver tæt, og det blev tæt. Hvor er det, I var afgørende bedre hen? Altså, hvor er det, I vinder den her kamp? Jamen, det er bestemt der, hvor vi måske falder lidt igennem i dag. Det er Morten, han slår ikke lige 100% til, men så har vi til gengæld Frederik, som gør det ja, simpelthen emulerende godt. Så ja, det er der, hvor vi vinder i dag, det er Frederik. Tak for det. Jeg kan forstå, at du skal ud og lave noget andet. Ja, det er godt. Tak for det. Ja, man skal da ud og hyldes, når man har vundet. Selvfølgelig skal man det, og her ser vi det altså. På skrift, Team Fjeldsted vinder med 44-40 over Munkebo Scorpions efter en tæt og spændende aften, hvor jeg også synes, at vi fik set noget god speedway. Vi fik i hvert fald set en Anders Thomsen, som sender et signal til VM Grand Prix-feltet om, at jeg er klar på lørdag, når jeg har fået wildcard til Horsens. Det må vi sige. Nikolaj Busk, Frederik Jacobsen. Flot præstation, synes jeg, i de to. Og så ingen tvivl om, Anders Thomsen, han gør, hvad han skal i aften. Jeg vil sige, Hans Andersen, Peter Kildemann på det jævne. Ikke lige helt, hvor de måske skal være imod, men jeg vil sige, Peter Kildemann har jo nogle gode træk derude i aften, og får også tre heatsejre, ikke? Hvilket, synes jeg, egentlig var rigtig flot. Kører så i startsnoren i et heat. Det gør jo selvfølgelig også lidt med pointene, når man er 30 meter bagefter. Her har vi fansene. De er glade og tilfredse i hvert fald, uanset hvad de har lavet af point individuelt. Jamen, så har de altså vundet på hjemmebanen her i Fjeldsted. Godt gået. Anders Thomsen, en aften, hvor du fik sat en sørens masse point på bogen og kørt en masse god speedway. Er du tilfreds? Jamen, det var også på tide, det kom. Ja, jeg er tilfreds. Sidste heat, den var lidt... Det er det voldsomt, det går bare ind i drejen i svingen, ikke? Så den var lidt hård derude. Jumper starten lidt, men havde farten, og det er det, jeg er mest positiv over nu. Det er, jeg har fundet farten igen. En omgang til, så har jeg fået Peter, det er jeg sikker på, men det kan jeg sagtens stå at sige nu. Men jeg er glad, og hold da okay glad, ikke? Og 4 point efter, det er flot på hjemmebane. Vi havde lige de første par heat, hvor det var lidt off, men vi fandt en opsætning, der rent. Tror du, at vi kan nappe dem, når det er retur? Det er jeg næsten sikker på, at vi kan. Nu er jeg desværre ikke selv med på fredag, der, da jeg skal træne til Grand Prix. Men lige snart jeg er færdig, så tager jeg ned og støtter dem selvfølgelig. Vi har en polak inde i stedet for, som gasser den. Så jeg tror helt sikkert, at vi tager dem på hjemmebane. Du er så ikke med, fordi du skal køre et vis VM Grand Prix i Horsens. Hvordan er dine tanker nu? Nu har du ligesom overstået i dag. Hvordan er tankerne på, at du skal køre det her Grand Prix på lørdag? Jamen altså, de er et helt andet sted på banen lige nu, som sagt. Jeg begynder at fokusere mere på det nu, efter jeg er færdig med at køre i dag. Det vigtigste er jo bare at nyde det, ikke? Ha' det sjovt. Vi så et par gange, at du har kørt sammen flere point end Peter Kildemann, som også er med på fredag, eller på lørdag. Tror du, du kan nappe ham i Horsens? Han gik rigtig godt i Horsens sidste år, hvor han gik hen og vandt Grand Prix, ikke? Men alle de andre kører har jo kun 2 hjul, så der er intet, der er umuligt. Du har så Anders Sækker med, som hvad skal vi sige, en coach der. Hvad bruger du ham til sådan i sådan et sted? Jamen altså, jeg har brugt Anders Sækker i nogle år nu, ikke? Og nu er han trådt af som landstræner, der er kommet en ny til, som også er dygtig. Men jeg har brugt Anders rigtig som en stor støtte, ikke? Og han er ligesom trådt lidt ind i mit team, når jeg skal køre de store løb, så han er også med på lørdag. Og så pludselig har jeg kvalt mig til SEC-serien. Der tager han med rundt til Rusland og Polen og Letland, hvor vi nu skal køre, for at støtte mig. Anders, vi glæder os meget til at høre, hvordan det er, og se, hvordan det går på lørdag. Du skal have mange gange held og lykke. Tusind tak.
Ja, det er, det er altså en spændende udfordring, han står overfor, og vi har jo altså set det før med wildcard-kører, som kommer ind i Grand Prix-serien og gør det rigtig, rigtig godt. Når nu man bytter sådan et Superliga-selskab ud her med et VM Grand Prix-felt, det siger sig selv, så er vi altså op og snakke med de rigtig store drenge. Hvor er Anders Thomsens styrke i sådan et selskab? Jamen, Anders Thomsens styrke er jo, at han kører jo med i ligaerne rundt omkring, hvor han også møder alle Grand Prix-kørerne. Så man kan sige, han kan gå ud og have en aften, hvor han bare brænder igennem, og det går fantastisk. Men det kan også tippe til den anden side. Jeg vil sige, han skal tage så meget med derfra, men, som overhovedet muligt, men hans styrke derop skal jo helt klart være, at der er ingen pres på ham. Han skal jo ikke ud og præstere. Han er ikke med i VM-sammenhæng. Han, det er en aften, han skal nyde på dansk grund, og så skal han bare grine hele tiden. Og så gå ud og vinde, ikke? Du ved, det skal jo være ligesom en god dag i kiosken på vej ned til banken med hele posen fyldt op med penge. Så det håber jeg, det ønsker jeg for mig, og for Dan Speedway også, fordi det er jo de her, vi vil se, ikke? Vi vil se de nye drenge upcoming, så med Niels Christian Iversen og Nicky Petersen med os. Fire danskere der. Det blev en fed aften. Det var nok nogle år endnu, inden vi ser Frederik Jakobsen i det selskab, men han er altså et rigtig spændende navn. Hvis vi siger, at Anders får en fed aften på lørdag, så havde du en fed aften her i aften, Frederik. Du samlede en masse point ind, og din team, kaptajn, sagde, at du var den afgørende faktor af sejren i dag. Hvordan har det været? Jamen, det var super fed match, lidt op og ned. Et par kørefejl gjorde, at jeg mistede et point, men samtidig har jeg også haft nogle gode heat, og jeg har fået en masse med herfra, så det er super fedt. Hvordan er det at køre de her Superliga-matcher, og så vide, at man, som selvom man ikke arrangerer som en af de højeste, er en af dem, der afgør det? Jamen, det er netop noget af det, der er super fedt og med til at motivere en endnu mere. Jo, og sådan en match som i dag, den giver mig endnu mere blodbesværet til bare at kæmpe fremad, og ja, vi bedre hele tiden. Og hvis du bliver ved med det, hvad drømmer du så om? Jamen, det er selvfølgelig som alle andre at blive professionel og have speedway-livet, flyve rundt og køre hister her og gøre alt det, man kan for alle sine klubber. Jo. Så det er selvfølgelig drømmen at blive fuldtidsprofessionel speedway-kører. Det er det. Nu er du ung. Der er masser af år endnu. Men hvornår tænker du? Har du sådan en tidsplan for, hvordan din karriere skal forløbe? Nej, ikke lige umiddelbart. Lige nu går jeg på handelsgymnasiet i Røg Fredericia, hvor jeg går til hverdag. Jo, og ret meget af min tid går jo med lektier og så videre også. Jo. Så indtil jeg er færdig der, så skal jeg ikke ud i nogen store lande. England, det er slet ikke, før jeg er færdig med gymnasiet. Så det skal gøre færdigt først, og så tager vi den derfra. Nu ser vi, at Anders Thomsen har fået et wildcard til på lørdag. Som sådan en lille drengedrøm speedway der. Hvordan kunne det være, tror du, at komme til at opleve det en dag, hvis det fortsætter med, din karriere kører opad? Ja, det er jo selvfølgelig været drømmen at komme ind og vise, hvad man kan på den store scene op og bokse med de store drenge. Så det er helt klart noget, man drømmer om ude i fremtiden. Men jeg er stadigvæk kun en ung knægt, så der er god tid at tage af endnu. Tak skal du have. Og hvis vi lige fortsætter her til Morten Svendsen. Morten, tillykke med sejren. Det blev lige præcis så tæt og spændende, som du frygtede. Ja, men fandme ikke så tæt, som jeg håbede. Jeg skal glæde mig over sejren, og så... Ja, så ved jeg sgu ikke. Jeg har haft sejre, der føles bedre end det her, vil sige. Det var ikke... Vi smider simpelthen så mange point væk. Det er så frustrerende at stå og se på, men altså... Vi er sgu nok bare... Vi er lige til nøds gode nok på hjemmebane, men heller ikke mere end det. Vi skal finde noget mere end det her, for vi kommer sgu ikke i top 3, hvis vi ikke bliver ved med at bygge på. Det her det er ikke nok i hvert fald. Kunne du have gjort noget anderledes i løbet af aften i forhold til at motivere og sætte kørende op? Lige nu svarer jeg nej, men hvis du spørger mig i morgen tidlig, så kan det godt være, at jeg har fundet spekuleret på et eller andet, hvor jeg tænker, ja, det kunne godt være, at jeg skulle have gjort noget. Men lige nu der har jeg sgu ikke i overblik over, om der er noget, jeg skulle have gjort anderledes. Aften for dig, det startede egentlig måske stille og roligt. I kom godt fra start, og så du blev mere og mere hektisk at se på hernede. Synes du? Nej, men det ved ikke, jeg var, men altså, det er klart, man bliver også frustreret hernede, og kørende bliver frustreret. Og nogle gange så føles det ret naturligt, så kommer tingene ligesom til en. I dag var sæt med en dag, hvor vi skulle arbejde hårdt bare for at holde på pengene. Vi arbejder, men som sagt, vi smed sådan lidt for mange penge væk. Derfor bliver det jo så bliver det jo sådan lidt hektisk, og nu er jeg bare glad for, at det der i 13 og 14, det er egentlig flasket, så det var afgjort til et 14. I har så 4 points forspring til returopgøret. Er det nok, tror du? Det bliver svært. Hans Andersen, jeg siger gerne, at hvis man kørte VM ude i Munkebo, så var Hans Andersen verdensmester 9-10 gange, for han er sagt med god lyd. Så det bliver svært derude, og de er selvfølgelig er de gode på hjemmebane, det er de fleste hold. Men altså, sidste år tabte vi med ikke ret mange derude, så det kan vi gøre igen. Og sidste år havde vi ikke engang C-kører med, så der er håb. Vi kører i hvert fald derude for at prøve. Tak for det, Morten. Jørgen. Ja, en mand, der har vundet, og alligevel ikke er sådan helt oppe i skyerne af lykke.
Og hermed er vi altså nået til afslutningen af den første Superliga-match her på TV2 Sport. Jakob, hvad synes du, det var for en match, vi fik at se i dag? Jeg synes, vi fik en jævnbyrdig match, som vi alle sammen ser her. Det fortæller jo bare, at sport er fantastisk, når det kan lade sig gøre sådan her, ikke? Jeg synes, det er en lang sæson, og det her fortæller også om niveauet på holdene i år, og jeg tror, vi får et åbent mesterskab, og så synes jeg jo, at det er så fedt i år, at man slutter af med en semifinale og så en finale, som vi også viser her på TV2. Så det bliver crazy, når vi lader lidt længere hen. Jeg glæder mig helt vildt til næste gang. Det gør jeg også, og det håber jeg også, I gør hjemme foran skærmene. Det her var, hvad vi havde af Speedway for i aften, men der kommer altså meget mere i løbet af sæsonen, og selvfølgelig afslutter vi med både semifinale og holdfinalen her på TV2 Sport. Tak for Fjeldsted Speedway Center for i aften.